af starting lineup indtil videre i den her sæson. Anders Katholm, er du overrasket over Steffen Wicks ændring? Ja, det må jeg sige. Jeg er overrasket over Marvel White, som starter ude. Altså, jeg kan godt forstå, at Chris starter ind, men så altså, Fals, vi starter ind. Det er også en overraskelse for mig. Jeg synes godt, at han har rystet posen. Men han har også brug for noget nyt. Mm-hmm. Mm-hmm. Jens, overrasket? Ja, det er lidt, men altså, Steffen Wick kendt for at komme med forskellige lineups og kendt for at prøve at se, hvordan han kan løse gamet bedst muligt med de her udskiftninger. Han er god til at skifte ud normalt. Lige lidt problemer med uret. Problemer med at få tiden til at gøre klar og ikke mindst blive sat i gang. Spørgsmålet er, om de tipper det igen, eller de vurderer, at Bakken Bærs får bold på sidelinjen. Det ser således ud. Charlie Parker med bolden, Bakken får den, og så er kampen sat i gang. Lidt pudsig situation, så gik der 3 sekunder af skuduret her, men ikke noget tid af klokken. Hvordan det så ikke kan ske. Hovgaard. Falsvig. Iversen. Spænder rundt, og i en rigtig, rigtig god balance, scorer han 2 point. Ja, Bakken Bærs for fange Nikolaj Iversen nede på posten mod Skyler Bolin, og der er altså ikke meget for Bolin at gøre der. Og ud til Vaga. Jeg vil sige, jeg er ikke så overrasket over skiftet, eller over, at Steffen Wick skifter. Jeg er måske mere overrasket over, at man vælger 2 mand. Det er helt sikker på, at han har. Det er en plan. Han har en plan med, der er en grund til, at Falsvig, han kommer ind og starter i det her. Ja, der er en grund til, at man starter med Chris Christoffersen, så man måske kan skrue tempoet yderligere op. Hvor i de andre kampe, der tror jeg, man har startet i et højt tempo, og så har man forsøgt at gå mere muskelmasse under kurven. Ja, jeg tror, du er helt ret i. Misbrugt skud, og HIC får bolden. Og man kan se, at Bakken Bærs, de er klar på, at Horsen, de bytter skridningerne, og de finder mismatchene rimelig hurtigt. Det er helt klart coachet, det er helt tydeligt. Jokic over på Falsvig. God aflevering, Skyler Bolin. Og 3 point til ham. En ting, der ikke måske, og jeg er helt sikker på, at der vil blive pointeret for Bakken Bærs-spillerne. Man må ikke lade Skyler Bolin stå fri. Han må ikke gribe og skyde i samme bevægelse. Fejl af Parker. Oven på et brændt layup. Ja, lidt en frustrationsfejl her. Parker kommer altså fint til kurven. Har et meget en rimelig frit venstre layup, men brænder altså. Men vi ser altså Horsens her bruge Jukic til at bringe bolden op mod Falsvig. Der har vi 3 point scoringen. Darko er blevet brugt rigtig mange gange i den her serie som point guarden. Eller point forward, kalder han hvad I vil. Men i hvert fald manden, der bringer bolden frem. Han havde 4 rene assist bare til Keen Thoman i det her fast break-spil. Og samtidig så tager det jo altså også lidt af energien væk fra Skyler Bolin. Fejl af Vaga. Og så bliver Parker efterfølgende løbet over af Frederik Grundby. Jeg tror, Bill, du har helt ret i, at det er Arnels taktik. Bakken vil gerne slide Skyler op, og Arnel vil gerne passe på Skyler, så han har energi til hele kampen, så det er helt klart et valg fra Arnels side. Og fin fejl af Lukas Wagner her, kommer ind og blokerer med kroppen, men han vil altså gerne stoppe fast breaken. Christoffersen og Thoman, to af de tungeste drenge i ligaen. Lykkes det for Christoffersen. Lidt heldigt får han bolden ned. Men det viser altså også, hvor stærk han er, Chris Christoffersen. Han flytter altså Keen Thoman rimelig nemt. Vaga. Ligeledes assisteret af Darko Jukic. Jukic angriber altså Falsvig, og indtil videre så er han kommet forbi. Medrejsende fans fra Horsens, kan man høre, sidder på den ene baglinje. Christoffersen med venstre hånd. God aflevering. Sætter en screening, ruller mod kurven, og der bliver han altså fodret den store Bornholmer. Og så leverer han. Men god aflevering, og specielt, som du siger, god afslutning, Christoffersen. Vi har været efter ham utallige gange for ikke at dunke de her skud. God aflevering fra Bolin. Jeg har godt taget af Rungby her. Han er ikke bange for at få blokeret sit skud. Han tager den lige op i Nikolaj Iversen og Chris Christoffersen. Første fejl til Chris Christoffersen. 2 straffekast til Rungby. Rungby brænder.
brænder også det andet. Nikolaj Iversen ellers hurtigt på fødderne her. Den sætter sig fast mellem kurv og plade, og så skal positionspilen altså bestemme. Og den peger så HEC's vej, og dermed får Horsens bolden. Nikolaj Iversen ellers hurtigt til at hoppe op og skubbe den væk fra de 305 cm, som kurven altså sidder i. Vaga har ramt en enkelt træer. Kristoffersen rebounder. 3 mod 3. Rungby søger at komme tilbage. Øj, Darko kommer tilbage og blokker Frederik Hovgaard Nielsen. Og det er ikke tit, man ser ham her, den tidligere Hørsholm-spiller Frederik Hovgaard, være sur. Men han er altså rasende. Han mener, bolden er på vej nedad. Hvad siger I? Nej, det er den ikke. Han mener, det er et flot blok. God forsvarsaktion. Ja, en god forsvarsaktion. Også er Bolin, som holder sin position og armen op i vejret. Lige se den igen. Her har vi den fra en lidt anden vinkel. Man må gerne tage den, hvis den er på sit højeste. Men hvis den har nået sit højeste og på vej ned, så må man ikke. Jeg synes, det er et udmærket kald. Eller rettere no call. Men det bliver selvfølgelig også et kald, når der ikke bliver dømt. Man vurderer i hvert fald, at han tager den på vej op. 12 sekunder på skuduret. Lige i Svendborg. 23-23. Randers er altså kommet tilbage. Han skal passe på her, Chris Kristoffersen. Han skal passe på, at han ikke rækker efter de her fejl og får nogle dumme personlige fejl. Bowling tæt på at miste den. Jukic læser det. 10 sekunder nu på skuduret. Darko til Vaga, hans tredje trepointsforsøg i kampen, hans anden scoring. HEC i front. Ja, man kan sige, det er måske det skud, som Bakken Bears gerne vil have. Hvis der er nogen, der skal skyde den, så er det måske fint, at det er Vaga, der skyder den. Men når han rammer, så er de altså nødt til at komme ud til ham. Vaga til Jukic, tilbage til Vaga. Han er kommet godt fra start, Lukas Vaga. Jamen, Lukas Vaga er en spiller, han har måske ikke scoret så mange point på det her niveau. Men altså i første division, hvor han spillede før, der har han scoret et tons point. Skyler Bowling siger, really? Han bliver dømt for skridt. Her ser vi lige scoring. Darko Jukic med endnu en assist i øvrigt. Aflevering til Vaga. Og så rammer han 3 point. Falsvig. Jukic rebounder. God rebounder Jukic for at altså holde Nikolaj Iversen bagved sig. Bemærkelsesværdigt er det fra statistikkerne fra kamp 2, som vi altså også kiggede på. 3 points har været vigtige for Horsens blot og i kamp 2, men også i sæsonen. Og i dag alle 9 point indtil videre altså kommet på 3-points-scoringer. 2 ved Vaga og en enkelt ved Skyler Bowling. Og Vaga han opdager altså ikke her, hvor fri han er. Fejl af Rungby. Og han ser lige undskyld til Frederik Hågaard Nielsen. Ingen tvivl om, at det var med vilje, at vi har stoppet fastbreakets. Vi så altså Vaga her med et relativt frit lay-up, men får den lige overplaceret. Han blev krigsforskrækket. Første fejl til Rungby. Og så fik vi altså en kædeudskiftning. Det kan være en af de andre grunde til, at man har byttet lidt rundt i starting line-up. 5 minutter plejer han at køre med, og nu går han altså tilbage til det. Steffen Wick. Lad os så se, hvad Wave han kan præstere. Giver den til Jens Jensen. Der er vist heller ikke nogen. Øj, Wade løber ind i Vaga. Vaga forsøger at trække den her. Og det er så det, de giver væk med den her lineup. Når hverken Iversen eller Kristoffersen er på banen, så bliver Stormen det mere effektiv, fordi han er så tung. Jeg vil også sige, Horsens, de har ledet på de her 3-points-point her i starten af kampen, og det er altså farligt at bare få faldet til at skyde træerne. De skal pumpe bolden ind til Keane, og de skal have bolden tæt til ringen og have trukket fejl for at være med i den her kamp. Fejl dømt. På HEC's nummer 9, Darko Jukic. Første fejl til ham. Ja, vi ser det, Jukic han gør. Han har altså 2 hænder i ryggen. Ja, godt set, Thomas Kjørnes.
Han kan brokse over det, alt det han vil, og sige, at de skal også spille fysisk. Men med to hænder i ryggen på en spiller, der skal til at hoppe, den går ikke i nogen nationer. Det er klar fejl, men det behøver han selv ikke. Han kan hoppe op til ringen og hente den. God aflevering ind. Keen Thoman med touch. To point. Ja, vi har altså set dem gå til Thoman. Så snart Chris Christoffersen og Jurassen er ude af kampen, så bliver bolden pumpet i under kurven. Og Thoman er altså en stor mundfuld for både Wade og Lindberg. Husk, jeg er helt forkert. Har Adarko, har han ikke en assist på samtlige scoringer? Jo. Jeg tror, han har en assist på samtlige scoringer i kampen her. 3-3-pointsskud, og så Keen Thoman to gange. 1000 med venstre hånden. Og det er vigtigt for Bakkenbergs også at få Martin Thuesen i gang. Han er også en rigtig dygtig spiller, som kan lave nogle rigtig gode ting for Bakken. Og i Bolin er fri. Og en god finte. Og så er det Thoman. Skyler Bolin assisterer. God finte. God ja, lille dans på siden. Vanvittigt godt lavet af Skyler Bolin. Keen rebounder. Bolin på ny. Og så er den ud. Og dommerne ved ikke, hvis vi skal dømme her. Nej, jeg siger, Rune, han vender sig Bakkens vej. Og så se, hvad det bliver til. Jeg forstår ikke det her kald. Jeg forstår ikke det her kald. Det må jeg sige. Lad os lige prøve at se den her. Jeg tror, han siger undskyld nu. Jeg tror, den bliver vendt. Så går det Horsens vej. En lidt mærkelig situation. Men spørgsmålet er, om Jens Jensen faktisk ikke rører bolden, inden den er ude og går ud med den. Jamen, det bliver Horsens bold nu her. Han peger forkert og siger undskyld, Rune Larsen. Jeg synes, det var et svært kald. Det var svært at se på billederne også. Det er nogle gange lidt hårdt at være dommer også. Jeg var ikke i tvivl. Oj, Rungby bliver ramt. Ja, Darko skal passe på nu, at han ikke begynder at overaflevere bolden, for han er også en spiller, der har brug for at score. Salert henter sin egen bold, bliver blokket af Thoman og sendt i gulvet. Tidligere Horsens spiller, ingen kærlighed for de gule her i aften. Og Thoman med ny scoring. To point, 17-10. Igen for Darko Jukic. Og så bliver han nødt til at trække kæden til sig, Steffen Wik. Her vil have Nikolaj Iversen på banen. Og Horsens altså i den her zone, hvis man ser, hvor defensiv den er. De står så meget langt inde i feltet. Bakkenbergs har ikke skudt godt, hverken i den sæson eller i den her serie bag 3-point-linjen. 3 sekunder i feltet. Og så Charlie Parker kommer ind. Lindberg og Salers ud. Men ja, hvis vi så kamp 1, så Arnel, han var ikke ked af at bruge zonen rigtig, rigtig meget. Jeg tror faktisk, han brugte den op mod 25 minutter i kamp 1. Og det ser også ud, som om det virker her i kamp 3 igen, så han går om det, der virker. Keen Thoman først med et blok, og derefter et lille 2-point-skud. Og her presset hårdt. Han har et fantastisk touch. Det ser ikke altid så elegant ud, men han har et nærmest sublimt touch, den kære amerikaner Keen Thoman. Wade. Godt blokket ud. Thoman og Iversen, tror jeg, der er i kamp om den løse bold, så her, hvor vi først lige ser Thomans 2 point. Ja, og han hopper ikke rigtig Thoman, men han er simpelthen så god til at bruge sin krop til at skabe rum. Wade ud til Jens Jensen. Tilbage til Marvel Wade. Parker rebounder og kontrollerer den også. Og det er det her, Horsens skal passe på med. De skal ikke give nogen bolde væk. Jens Jensen. Det er tumultbold for Bakken, det her. Godt lagt i. Får 2 point med Nikolaj Iversen og et ekstra straffekast. Men de kan ikke være tilfredse med det her spil, Bakkenbergs, for det er ikke kontrolleret. Det er ikke dem, der bestemmer lige i øjeblikket. Det er tilfældigheder, det her. Anden fejl bliver det til Lukas Vaga, der bliver taget ud. Og ind kommer nummer 10, Daniel Friedrich. Men det er også et gamble for Horsens med den her zone, fordi
I zonen der er det altid svært at rebound, og hvis der er noget bakken bærer så god til, så er det rebound. Så det er en meget, meget hårdfin linje om, hvor man skal spille hvad. Jeg tror, det er vigtigt for Horsens at spille den her zone så defensivt, som de har gjort. Og måske endda spille mindre satsende. Lad bakken bærer prøve at afgøre det udefra. Friedrich smider den væk. Parker skifter gear. Det er fejlet af Bolin. Femte hold fejl. To straffekast til Charlie Parker. Vi hopper lige et hurtigt spring ned til Sydfyn. Og her har Rabbits genvundet forspringet 6 point, og de er oppe på 33-27. Altså stillingen godt midtvejs i anden periode. Ja, Randers kæmper her i blot. Ja, head coach Craig Peterson. Men Randers var altså også bagud i første periode, men kom tilbage. Og det er et mandskab, man skal passe på. Ja, Randers også et mandskab, der viste i SISU-serien i kvartfinalen, at de er altså et hold, der scorer i serier. De kan godt lade være med at score i 5 minutter, og så scorer 30 point i de næste 5 minutter. At Vargas er kommet ind. Mathis Sagne, Liso fra HIC. Og han er altid nummer 7 og 8. Darko, Bolin og Thormann stadig på banen. Darko til Thormann. Score på nye 2 point. Høje procenter til HIC's højeste mand. Og jeg synes, han laver skridt, men han får den igennem. Marble Wave dunker, viser sine atletiske evner. Nikolaj Iversen slipper afsted her, tæt på et turnover. Bolin, lidt for hurtigt. Ja, jeg kan ikke lide det skud, fordi de er ikke i momentum i øjeblikket, Horsens. Bakken Bærs har tryk på, ikke? Og de skal ned og bruge noget tid og få det rigtige skud. Og måske endda få bolden inside igen. Sagne stjæler den. Sagne. Ingen scoring. Tredje holdfejl. Må ikke, han får straffekast. Nu en turnover her igen til bakken. De er ikke komfortable med den her zone, selvom de rebounder godt. Og det ser svært ud lige i øjeblikket. Ja, borderline sidestep skridt fra Iversen. Men han fodrer altså wave. Måske ja. Når han lige har slippet den lige inden han sætter den sidste. For en ny basketserie derhjemme, så skal det også fortælles, at Jens Lavlund tidligere spillede for Bakken Bears i nogle sæsoner og vundet DM. Og Anders Katholm har spillet for Horsens IC og vundet 2 danske mesterskaber. Så de har gået til den på banen, de to her, fra de respektive klubber. Så skulle de bekende kulør i løbet af udsendelsen, så ved I her hvorfor. Og Iversen gør, hvad han kan for at få en fejl på Sagne. HIC i deres zoneforsvar. Hopper og danser rundt Charlie Parker. Og så bliver der dømt skridt. Men en intens affære her i første periode, synes jeg. Jeg synes, man ser i klippet her også, hvordan Sagne og Iversen, det er altså slutspilsbasket. Her ser vi det. Bolden bliver så lige slået lidt løs, og lander med den igen. Sønder i situationen, og så træder han rundt videre. Det er sådan skridt. Men det er det, vi er kommet for at se, ikke? Vi vil gerne se fight. Vi vil gerne se flot basket. Og vi vil gerne se spænding. 9 sekunder på skuduret, 10 sekunder tilbage af første periode. Darko til Sagne. God aflevering ind. Øj, han bliver fejlet. Keen Thormann. 2 straffekast til ham. Tæt på et andet one-spil med 4 sekunder tilbage. Ja, godt tegnet op her. Horsens eller godt løbet igennem, men fantastisk godt afleveret af Sagne. Den skal altså have lige præcis nok, den der. Den må ikke være for blød. Den Nej. Må ikke være for hård. Nej, præcis. Den skal ligge lige der. Ellers har han ingen chance for at give den. Og så samtidig også rigtig fine hænder fra Keen Thormann, da han kontrollerer den. Bliver skubbet i ryggen og får samtidig sendt et forsøg afsted. Ja, så får de altså scoret på straffekastlinjen. De har ikke været skarpe i dag, Horsens, derfra. Det er det til gengæld været for de fleste andre steder. Som skrevet står, du kan sætte spørgsmål til os via vores Facebook-side Basketball på DK4. Altså fedt gruppen Basketball på DK4, der har vi oprettet en tråd, og der kan du altså stille spørgsmål. Wave skal afslutte. Og gør det. Og perioden slutter med et 6-points-forspring til gæsterne fra Horsens IC. 22-16. Ud af de 22 point, der er Keen Thormann noteret for 13. Den store mand for HIC, han har altså været en meget, meget vigtig faktor indtil videre i kampen. Ib Søby, vores reporter, han arbejder på sidelinjen her.
mens vi lige ser et par højdepunkter med Thorman. Og Ib Søby skulle så være klar på sidelinjen dernede, og det er han med assistent fra Bakken Bears, Mathias Bak. Da de to hold mødtes for nogle dage siden i Horsens, så stod det 25-25 efter første kvartal. Nu står det 22-16. Mathias Buch, det er en noget anden start, I har fået end for et par dage siden. Hvorfor? Vi mangler lige at score mod deres zone. Vi får ikke lavet ordentligt fast break mod zonen, og vi får ikke executed vores plays. Ja, så det virker som om, I ikke har den kontrol, som vi så tidligere. Ja, og det er lige præcis det, jeg mener med. Og det er især sidst mod deres zone, der mangler vi lige at få kørt vores spil ordentligt igennem. Vi så, I skiftede midt i quarteren. I havde Chris Christoffersen og en ny opstilling. Og så går I tilbage til kæderne. Tror du, det er mere sikkert? Nej, det er ikke så meget, om det er sikkert. Det handler mere om, at vi har en hel bænk fuld af gode spillere, og dem vil vi alle sammen gerne have i spil. Vi får se. Ja. Fra vej på Risgaard-hallen via et NBA-spot skal vi en tur til Svendborg Idrætscenter, hvor vi igen kommer ind i den her straffekast-konkurrence, de har gang i derinde eller dernede. De har virkelig skudt mange straffekast de første 16 minutter af kampen. Forspringet er på 5 point, 39-34 til Rabbits, altså hjemmeholdet. Greg Washington og Brunel Colas matchede op over for hinanden i den første tv-kamp, vi sendte fra den her serie. Ja, der var det altså en meget, meget afgørende duel, som Greg Washington i øvrigt trak sig ud af. Jeg tror, Randers er godt tilfreds, hvis de kan holde sig inden for de her 5-6 point indtil vi i fjerde periode, og så komme med deres sidste charge. Nicky Nielsen rækker rundt, men ser ud til at være ok. Og vi så måske lige i baggrunden hans lillebror Mike Nielsen, med nummer 11, altså kommet tilbage efter at have været ude lang tid. Kamp 2 var første kamp tilbage for ham. Andreas Jakobsen tilbage for Bakken Bears. Han havde fejlproblemer i kamp 1 og var ude af kamp 2. Og lad os da herfra ønske ham et stort tillykke, og ikke mindst familien, for grunden til, at han var ude. Det var nemlig en familieforøgelse af en lille prinsesse. Og nu er han altså tilbage i aktion, og det er spændende at se, hvor mentalt klar han er til at tage den her opgave på sig. Thoman fortsætter! Au, au, au! Han er i gang med at ydmyge Chris Christoffersen og resten af Bakken Bears forsvaret. Ja, det er spændende at se, om han kan blive ved med at gøre det mod Chris Christoffersen. Han scorede jo rent faktisk alle 13 point på tidspunktet, hvor Chris ikke var på banen. Steel Thoman tipper den til Advargas. Skridt af Mathis Sagne. Nu ser vi altså Andreas komme ind, og det er jo ikke det her spil, kunne være lavet mange, men han er en spiller, der betyder meget for det her hold. Han er en spiller, som er god til at skabe noget også for de andre, og som fremfor ikke kan skyde nogle træer i. Så det er spændende at se mod den her zone, om han kan ændre den måde, de spiller på. Jeg vil sige, Darko bruger vist både arm og fod til at stoppe den her. Bolden bliver også dømt Bakkens vej. Lad os lige prøve at se, hvordan han stopper den. I hvert fald knæ og skinneben. Hvordan den ligesom slap igennem, det skal jeg lade være usagt. Men heldigvis ja, så får de altså givet Bakken ved at spolde på baglinjen. Salots, 2 point. Ball in. Thorman følger op. Ingenting. Ja, Horsens Forening skabte et godt skud her, og Bolin kommer endelig til ringen mod Frederik H.N. Og så skal Thorman åbenbart så tæt på, før han kan brænde. Frederik H.N. høj bue på. Havde en rigtig, rigtig god kamp 2. Frederik Hågaard Nielsen, både offensivt og defensivt. Ja, hvor Skyler Bolin bliver fejlet, angriber altså aggressivt. Ja, vi ser faktisk også hver gang, at Bakken Bears skyder, så stikker Skyler Bolin af. Konsekvent ned den anden ende, måske for at trække Frederik Hågaard ud af presspillet.
ender altså med på en eller anden måde at finde Darko Jukic til sidst. Darko. Lille fadeaway. Selvfølgelig skal han også tage et par afslutninger og have et par skud. Men ikke den bedste måde at starte ud på for hans vedkommende. Fisker Stoffersen. Ud til Nikolaj Iversen. 3 point fra hjørnet. Fejl af Andreas Jakobsen. Her vi ser coach Arnel Dedic. Bolen lige inden for træeren. Lang toer til ham. Salerts. De har flere skytter inde nu her, Bangbæres her, hvor de lopper den godt ind til Chris Christoffersen. Holder den faktisk højt. Chris Christoffersen ser, han har plads og scorer 2 point. Ja, god bevægelse af Christoffersen. Man kan også se, at Horsens de har det markant svære mod den her, hvad skal man sige, første line-up for Bangbæres. Vargas, 3 point. Presset hårdt tilbage. Thoman rebounder. Han kan ikke holde den ind, og dermed Bakkens bold. Bagud med et enkelt point, Bangbæres. 3 minutter ind i anden periode. Ja, de har reddet stormen i dag. Horsens altså vandt første periode med 6 og brændte 4 straffekast. Nu er Bangbæres altså tilbage. Salerts 3 points forsøg fra hjørnet. Bakken i front med 2. 28-26. Men Bangbæres har også fundet flowet i angrebsspillet mod zonen for at drible godt rundt for angrebet, for at kigge ud igen og få nogle frie skud. Endnu en gang fra toppen, Bolen. Jakobsen rebounder. Iversen smider den væk. Det skal Stoffersen dykker efter den. Og HIC får bolden. Og dømmes fod på bolden. Og så skal vi have kampens første timeout. I denne timeout, så skal vi høre fra amerikanske Skyler Bolen. Og det massive forsvarspres, han var ude for i kamp 2, og ja, og faktisk også i kamp 1. Og så står over for den lille terrier fra Bangbæres, Frederik Hårgaard Nielsen. Skyler Bolin, tell us a little bit about your reflection on the match the other day in Horsens, where you won. It was a great basketball game. It was a great atmosphere, you know, where there was a lot of fans that came out. And for 40 minutes, it was a battle. It was a game of runs. We got up, and then third quarter, Bakken got up, I think, 11 points. And we were fortunate enough to fight back and hit some shots in the third and fourth quarters, and we held on for the win. Some guys made some big plays for us, so it was a really big win for us and gave us a lot of confidence going into tonight. How have you seen this confidence up to the third match here tonight? Yeah, I mean, we have to know we can win, and with this group of guys, we know we can win. If we can rebound with them tonight, and if we can control their transition a bit, then that's the key to the game for us. For yourself, it's been hard work against their defense, yeah. Hogo. How do you see that battle? It's difficult. It's very difficult. I mean, Frederick is a great defender, and he's denying me the ball for 40 minutes or whenever he's in full court, and it's difficult to get the ball a lot. But you know, I have a lot of confidence in my teammates. That obviously they can finish plays as well. So. You know, when I do get the ball and I have opportunities to make plays, I do. But, you know, I can't force it too much because it brings us out of our offense and kind of gets us out of rhythm. But, you know, when the opportunity is there, then I'll take it. And I just got to be ready. Skyler Bolin og jeg interview om forsvaret her, hvor vi springer ned og lige får de sidste sekunder fra Svendborg. Randers Cambria i spidsen med, er det 3 point? 43 efter de første 20 minutter. Kolas med et 3 point. Og han har altså lige et par forsøg generelt per kamp bag 3 pointslinjen, den store amerikaner. Og her er han altså med til at få den her kamp til at tippe endnu en gang. Svendborg har været i spidsen, Randers har været i spidsen, og nu er de altså gået til pause, og det er de med gæsterne fra Cambria i front. Her i Aarhus, 6:35 igen. 2 points forspring til hjemmeholdet Bakkenbæs. Men det er altså også en kamp, der har taget sin tur i karusellen indtil videre.
Begge mandskaber har været i spidsen. Men Bakken Bærs har også taget en beslutning om, vi skal ikke over pres lige nu. Vi er lige tilbage. Spil mand-mand. Solid. Få nogle stops. Bolin forbi. To point. Hvor er han god i dag. Lidt mere aggressiv. Ja, og lidt mere terræn, end vi har set tidligere. Fået et par gode spørgsmål via vores Facebook-side Basketball på DK4. Vi skal nok forsøge at få svaret på dem, når der lige bliver et par muligheder for det. 10 sekunder tilbage. Frederik Hovgaard på toppen. Bliver blokket af Mathis Sagne. Men også dømt for en fejl, Mathis Sagne. Han er ikke tilfreds. Nej, og det bør han måske heller ikke være, fordi der er ingen grund til at forsøge at blokke det her skud. Frederik Hovgaard, han er ude af balance, han fader mod højre. Han er en OK skytte, men det er jo ikke hans skud. Nej, der er engang en klog mand, der har sagt, lad være med at fejle ham, du skyder hopskud. Op med hånden, blok ud. Lad være med at fejle. Det er det dummeste, man kan gøre. Var det dig, Bill, der sagde det? Jeg ved ikke. Bare fordi du siger det, gør dig ikke til klog mand. Nej, det var... Jeg er også bare 20 stjålet. Men Mathis Sagne var måske den klogeste her, eftersom Frederik Hovgaard, han brændte begge straffekast. Darko. Til Bolin. Og det er altså det trækløver, der har holdt dem kørende hele sæsonen. Skyler Bolin. 2 point. Hvor er han god. 9. point nu til Skyler Bolin. Tæt på. Den bliver vist lige tippet, men de holder den i gang. Frederik Hovgaard Nielsen. 3 points. Scoring. Værsgo. Frederik Hovgaard. Han var rigtig god i kamp 2. Havde høje procenter. Og det var i øvrigt på hopskud, som vi så før. På bevægelser som den. På Sagne. Steffen Wick mener, det er film, og mener, det er flop. Arnold Deditz, jeg ved ikke helt, hvad han mener. Flop eller ej, han bliver i hvert fald ramt, og han bliver kantet. Jeg synes sagtens, en fejl, den kan forsvares her. Der har vi 3-pointsskud og scoring fra Frederik Hovgaard. Jakobsen bliver løbet over. Tak. Godt og vildt. Jakobsen forstår det ikke. Overhovedet. Kjørnes står lige ved siden af. Lad os prøve at se den her. Og det er en albu lige til kæben. Jeg vil sige, der slipper Mathis Sagne heldigt. Jeg vil ikke sige, at det er en usportslig fejl. Men det er i hvert fald en angrebsfejl, han laver her. Ej, der er klar fejl. Der skal fløjtes. Det er derfor, de frustrerer nu Bakken, ikke? Det er helt klart. Ja, uden tvivl angrebsfejl. Jeg vil heller ikke sige, det ligner ikke, at han fører den op til kæben med vilje. Men for at ramme ham i ansigtet. For det er mere for at beskytte sig selv og for at holde sin cylinder og gøre sig fri. Ja, og for at gøre sig fri. Bolin, 3-pointsforsøg. Doman ind og leger med. Bakken kontrollerer den. Foran med et enkelt point. Hovgaard til kurven. 2 point. Bakken foran med 3. Daniel Friedrich. Med hans screening får den fra Thoman. Syv sekunder på skuduret. Wow, det er godt kommet op efter den her i to omgange. Darko afslutter og scorer 2. Ja, også kredit til Frederik Rungby her for at blive ved med at tro på spillet, blive ved med at kæmpe. De er nødt til at være flere derinde for at skabe de her angrebsbounce-situationer. Første scoring til Darko Jukic i den her kamp kommer altså her. Her hvor Morten Salerts passerer nærmest ubesværet til kurven. Dormand fortsætter. Han har fået grønt lys i dag, og det er der en mening med. Men man kan se på Jukic, ligesom at det har taget hårdt for Skyler Bolin i andre kampe, så tager det altså også hårdt på Jukic, og han er manden, der skal drible bolden op hver gang. Han har 6 assist allerede, Darko Jukic, i den her kamp. Bolin smider den væk. Charlie Parker. Bolin tilbage efter den. Og så er der tvivl. Dem her, de er i hvert fald ikke enige med udfaldet. Rune Rassel Larsen,
De taler ikke engang sammen. Han bestemmer sig, inden de går ned og taler sammen. Og giver den til Charlie Parker og Bakken Bærs. Lad os prøve at se den her, om vi har nogle billeder, der beviser noget andet. Så er det bolden, der ryger ud her i siden. Svært at se, hvordan det ikke skulle være HIC-bold. Men der sidder selvfølgelig også en hel skare her på baglinjen, der heller ikke forstår det. Umiddelbart så står de bedre placeret end Rune Rassel Larsen, han gjorde. Vi skal have en time-out, og i den her time-out der skal vi høre fra den nybagte far med nummer 5 fra Bakken Bærs, Andreas Jacobsen. Andreas Jacobsen, tillykke med familieforøgelsen, må man sige. Men det betød jo så også, at du sad ude i torsdags i kampen i Horsens. Hvordan var det at sidde ude af en semifinalkamp? Ja, det var enormt mærkeligt. Prioriteterne ændrer sig fuldstændig, og basketball har altid været min første prioritet. Og man finder sig selv lige pludselig en torsdag og finder ud af, at jamen, nu er der altså noget, der er langt vigtigere end bolden. Så det var en meget, meget mærkelig følelse, men heldigvis med stor glæde til sidst. Mm. Stor glæde var der selvfølgelig ikke i Bakkens lejren, det må man sige. Hvad tror du, der gik galt den aften? Jamen altså, jeg tror, det var lidt det samme, som der skete sidste gang, vi tabte ned i Horsens, at vi egentlig føler, at vi måske har styr på kampen, også til sidst. Og der, det er egentlig det, vi plejer at være stærkest, men at vi så mister noget momentum til sidst. Og det, jeg kan i hvert fald snakke med gutterne, de siger, at de har en lidt bitter smag i munden, fordi de egentlig følte, at den her skulle de have kørt hjem. Mm. Hvad så i forhold til matchen i aften, som er i gang lige nu? Hvad tror du, som bliver det vigtigste for jer herhjemme? Nej, men jeg tror, det er vigtigt, at vi kommer tilbage til at være enormt aggressive. Jeg kunne se, at vi kun havde 8 assist i sidste kamp. Det tyder på, at vi måske har været lidt stillestående med bolden. Det er vigtigt, at vi er aggressive. Det er vigtigt, at vi spiller sammen som et hold. Og så udnytter den fordel, det er at være på hjemmebane. Så tror jeg nok, at vi skal ud med en sejr. Mm-hmm. Hvor er det, du skal ind og bidrage præcis nu her, hvor du kommer tilbage på holdet? Jamen altså, jeg skal ind og bidrage på bænken, jeg skal ind og bidrage i omklædningsrummet, og forhåbentlig skal jeg ind og bidrage lidt på banen. Det er helt op til trænerne at finde ud af, hvor meget jeg skal have. Det er klart, jeg er en smule påvirket. Jeg har ikke været træningsejr de sidste par dage, i hvert fald ikke, hvad angår basketball. Så jeg skal ind, og så skal jeg se, hvilke punkter er det, jeg kan få holdet til at hjælpe. Det var vigtigt for mig som anfører på holdet at komme tilbage og vise, at jeg var her til støtten, uanset om jeg spiller det her. Det kniber i hvert fald med nogle trepointscoringer i Horsens. Er det et af de steder, hvor du måske skal ind? Jamen altså, jeg tror, at trepointscoringer, det kan jeg godt bidrage med, men måske lige så meget at få sat noget tempo, og så få se, om de batterier, jeg har, om jeg kan køre dem flade, og få sat holdet lidt i gang. Misbrugt skud fra Daniel Friedrich og Charlie Parker, og vi hørte altså Andreas Jacobsen. Han erkender, at han har været i træningslejr, men det har altså ikke været med basketball som fokus. Det har altså været familieforøgelsen. Jukic, lille step back. Jeg synes, Horsens de afslutter alt for hurtigt nu. De skal have bolden ind til Thoman. Han spiller altså mod den her anden unit for Bakken Bærs. Det går nok ikke Nicolai Yersen inden, men de har ikke Christoffersen inden nu. De skal udnytte Thoman. Iversen i feltet. Øj, de er heldige her. Får altså ikke helt kontrol over den. Fejl af Nicolai Iversen. Og lad os da endelig åbne op for et af spørgsmålene. Tobias Olsen. Hvilke to hold vil I helst se i finalen? Mit bud er Horsens og Svendborg, skriver Tobias. Hvem vil I helst se? Er I sådan, at I siger, jeg vil bare se Horsens, og jeg vil bare se Bakken? Eller er I klar til lidt forandring? Nej, jeg synes, jeg er klar til lidt forandring. Jeg vil virkelig bare gerne se Randers og deres utrolig positive optempo-stil i finalen. Jeg siger Randers-Svendborg i finalen. Det bliver lidt svært. Randers-Horsens i finalen. Det bliver lidt lettere, eftersom de to andre de mødes i semifinalen. Så du vil bare ikke se Bakken? Nej, det sagde jeg ikke. Det sagde jeg slet ikke. Wade. 2 point rundt. 2 point, Marlon Wade. Ja, hvis Bakken Bærs skal få bolden ind til Wade med noget plads omkring Kim Thoman derinde midt i feltet, så kommer de til at gøre det godt. Rungby smider den væk. Tusind sjæler den. 3-2. Iversen med. Skyler Bowling kommer halsende. Øj, han kan ikke finde håndtaget på den her. Martin Tusind, og så bliver afleveringen alt for høj. Anden afdeling af spørgsmålet fra Tobias. Det lyder på den bedste center all time i basketligaen, Kanal Digital Ligaen. Mit bud er bedste dansker Peter Johansen og udlandsk Bonald Kolas. Jeg synes, I skal lov at tænke lidt over den her. Jeg, godt, jeg vil gerne svare med det samme. Ja? Mikkel Lange her. Til både bedste udlænding og dansker. I hvert fald bedste dansker. Jeg vil også helt klart svare Mikkel Lange her.
Mikkel Lange har altså havde en rigtig fin udlandskarriere, men altså også et par år for både BMS i tidligere år og for Horsens IC. Både i tidlig omgang, men også i efteråret. Altså allround i hvert fald Mikkel Lange, og helt klart offensivt Mikkel Lange, hvis man skal sige den bedste defensive center, der har spillet i dansk basket, så uden tvivl Jonas Buhr. Vaga kommer ind i en 5 sekunder. Jeg ved ikke om Jukic er klar over det. Det er han. Den bliver presset og skæv den her, men de får så kontrolleret rebounden igen. 1 minut og 15 tilbage. Bakkenbergs foran med 3 point. Vaga med bolden har 2 træer tidligt i kampen. Her må han tage den til Kurt. Øj, jeg synes han bliver fejlet af Lindberg. Kommer altså over og presser. Men Vaga kaster de 2 point i. Ja, det han gør godt her, Vaga, det er, at han laver altså den bevægelse direkte mod kurven. Da han var igennem tidligere, der lavede han en bevægelse væk fra kurven og kommer så til at overplacere sit skud. Jukic tæt på at stjæle den. Hurtige hænder fra Steffen Wick på sidelinjen. Tusen. Aflevering til Lindberg. Og endnu en rebound til Darko. Han har gjort rigtig, rigtig mange ting rigtig godt, Darko, indtil videre. Han har bare ikke leveret pointene. Jamen, han har heller ikke taget så mange afslutninger og ikke fået så mange oplagte skud. Han har selvfølgelig måttet tage nogle presset nogen. Og i øvrigt, hvis vi skal vende tilbage, så har Bakken faktisk flere assist allerede i dag, end de havde i hele kampen forleden. Endnu en gang lykkes det for HIC at få bolden, og de kan holde den til sidste skud. 10 sekunder tilbage. Darko over for Parker. Vaga fra hjørnet. Øj, den ruller altså lige præcis ud. Og så er det Charlie Parker, der kaster en sidste forhåbning afsted. Bakkenbergs fører med et enkelt efter de første 20 minutter. En lav scorende affære. 37-36. Men spændingen, den er en intens. Kan du holde en vurdering på første? Ja, vi kan godt blive enige om, at det er jo ikke ret kønt det her. Men det er spændende, og det er slutspil. Og det er jo hvert enkelt kald af spillerne, de er helt op ringen, og tilskuerne og dommerne. At der er spænding på, og der er fight her. Og så skulle Ib Søby være klar med stormand Chris Christoffersen. Ja, en stormand er tilbage i line-up'en her. Hvad var det for nogle tanker, der gjorde, at I altså møblerede om fra start? Vi har snakket lidt frem og tilbage de sidste par dage om, hvem der skulle dække den store mand inside. Så det fik jeg opgaven til at starte med. De sidste par kamper her startede efter, Marp lød ham lidt træt. Men i dag fik jeg chancen for at løbe ham lidt træt i starten. Men det virker ikke helt, som det er gået, som det skulle. Jamen, det gik meget godt. De første 5 minutter, synes jeg, hvor jeg var inde. Og så fik han lige 12 point på 5 minutter i de sidste 5 minutter af første kvarter. Men vi er, ja, 17 point i en halv, det er alt for mange for ham. Så vi skal lige have styr på ham helt sikkert. Men jeg tror meget, det er vores, de penetrerer på os, og så prøver vi at hjælpe store, og så får vi dump down til ham, så man nemme 2 point til ham. Så det skal vi lige lave om på nu her. Så det bliver devisen for tredje kvarter for jer? Ja, clock point. Lad os få clock pointen en lille smule, og få dem til at ramme udefra. Tak skal du have. Det var så lidt. Er ude! Han er ude! Hey! Kom på bunden! Hey! Kom, go! Come on, work! Skyler! Hej! Yes, og I manden! Yes! Hvis det er en mand, så gå i shorts. Få lige fat i Frederik. You got the big guy on you. Go three. They're just switching on that pick and roll. Don't worry about it. One! Go! Go! We got 2 team fouls, okay? Let's pick those 2, but be aggressive right here. Let's go. Spot up. Good. Nej, Lindberg! Pas på! Stop, jeg bort der, Borg. Ja, de to trænere, de lever sig altså ind i kampen her i Aarhus. Der står det 37-36. Hjemmeholdet Bakkenbergs i front med 1 efter de første 20 minutter.
Tilbage til den tredje DM-semifinale mellem Horsens IC og Bakkenberg. Stillingen 37-36. Jens Lavlund, du fik rigtig lige lov at give dit besøg med på første halvleg. Tilfreds med underholdningen? Ja, helt klart tilfreds. Jeg synes, det var hvad vi kunne forvente. Altså, man kunne måske håbe på flere højdepunkter, man kunne håbe på flere scorede point. Men intensiteten, den er der, hvor den skal være. Spændingen er der, hvor den skal være. Tændingen er der, hvor den skal være. Det er derfor, vi kommer. Et andet sted, hvor spændingen den er intakt, det er i Svendborg. I Svendborg Idrætscenter, der spiller Rabbits altså mod Cambria i øjeblikket. Og der gik kronjyderne fra Randers altså til pause foran. Og nu, ja, nu er de altså sat den her, det lille forspring, det nu eventuelt var, over styr. Og vi ser altså stillingen 46-46. Hvem har fordelen i den her kamp? Man kan sige, at Svendborg ikke kører dem over nu og ikke har sat sig foran. Det gør vel, at Randers har en tanke om, vi kan godt snuppe den her. Ja, det gør det, og Svendborg, de er altså i en situation, hvor de kan ikke rigtig tåle at tabe den her kamp. De har godt nok tilskuende i ryggen, men de har også et Randershold, som bare, altså, de har intet at tabe Randers. De har allerede en stor succes på den måde, de har spillet, og så langt de er kommet. Så hvis de fortsætter det her spiller, hvis de er inden for 5 point til sidst, så kan de spille helt frigjort, og det er meget farligt med det her Randershold. Ja, altså så længe at Randers, de hænger på, så er det altså svært ikke at tro på det til sidst. Vi fik en 2-point-scoring, og her er det så 3 point fra Chris Nielsen, mester Randers Cambria. Tror jeg godt, vi kan kalde ham, hvis han kan frariste rollen eller den titel fra Morten Hansen, headcoachen der. 5-points-forspring, eller 4-points-forspring er det, 50-46. 8 minutter tilbage af tredje periode. Craig Petersen selvfølgelig lidt frustreret. Vi følger kampen dernede, slag for slag, og vi skal selvfølgelig nok stille om til Svendborg Idrætscenter igen, og ikke mindst holde jer opdateret derhjemme i stuerne. Her i Aarhus der er spillerne og trænerne gået til pause, og det er de for at snakke første halvleg igennem, og selvfølgelig hvad de skal gøre af ændringer frem mod anden halvleg. Vi bruger pausen til at se tilbage på torsdagens kamp i en lille mini-movie. Vi er i Horsens. I aften gælder det anden DM-semifinale mellem Horsens IC og Bakkenbærs. Kim Bakkenbærs til den her sæson i år, så har det været trænerfyringer, nye amerikanere, der har været masser af skader. Det har været noget anderledes Bakkenbærs sæson. Jeg stod faktisk og snakkede med Jakob Frejl om det inden kampen, og han sagde, at ja, det har godt nok været mærkeligt i år. Vi står faktisk i situation nu, hvor vi ikke ved, hvor gode vi egentlig er. I Horsens IC har man kun én spiller tilbage fra sidste års semifinaler, og det er Mathis Sagne. I år der har vi nogle spillere, som er unge, som er sultne, og som vil gerne arbejde for hinanden, og det kommer til udtryk i, hvordan de her kampe bliver spillet. This is my house here. We're about to take this to 1-1, tie it up, get it going after this. We don't lose in this house. That's the big thing in the playoffs. You got to take care of your home, and you got to hope to steal a couple on the road, so hopefully we take care of it. 1-0 back in Bears. We're ready to take another step forward to the championship here at Horsens. Ready to take a dominant 2-0 lead in the series. Let's go, let's get it. We winning tonight. In a third game, because it was so much uncomfortable for them in the first game. All right, and it's all up to us. They can do whatever they want to do. Our home court, we know what we need to do. We're fast enough. We're aggressive enough. We're willing enough. Isn't it right? Huh? Go, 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 go. Sæt tempo på. Speederen er i bund. Og her bringer Bakkenbærs sig foran med 2-15-13. Bag ham ryggen aflevering til Djukic. 2 point med stil til Horsens IC. Og så er der udlignet. Chris Kristoffersen, 2 point. Svarer igen og trækker en fejl. Og så skal han en tur på straffekastlinjen. Skyler Bolin fodrer Friedrich afsted. Øj, jeg smager den op. Så er der overskud. Jeg ved ikke, om Arnel Dadic han køber den her helt. Det er en semifinale. Darko, 3 point. Score. Klaskud, han føler det. Jeg forsøger at holde det i live, man kan ikke se den. Parker. Dunker, 2 point i kurven. Charlie Parker. Vi har taget hul på de sidste 20 minutter i Horsens. Bakkenbærs med bolden. Parker til glasset. Coast to coast. 2 point. Og de har altså lige bragt sig foran med 9 point. 53-44.
Skyler Bowling får hånden på. Jeg tror faktisk, han stjæler den. Det gør han også. Wow. Og så har han 9 point. Stort spil, Skyler Bowling. Og så momentum lige pludselig switchet over til Horsens. Det er Ole! 3 point! 8 point! Ubesvaret for HIC. Vi kan helt koldt over. Ingen tager marmen, når vi spiller videre. Iversen, 2 point og en fejl. Nicolaj Iversen får bremset det, får sat en prop i den her gule strøm. 10 sekunder nu. Kan holde den helt til det sidste. Bowling til Thoman. 2 point på signalet. 61-62. Edvardgas Kredavicius. 3 point for HIC. Der er østblok kølighed i Horsens Forum, må man sige. Der er ikke noget, der er afgjort, men dramatisk. Det bliver det her. Værsgo. Og så jubler han. Endelig kommer det. Lukas Varga har lige fortjent 2 minutter mere på banen. Han har været god på de her små skud i dag, Frederik Håhen. Her tager han endnu et skud og skruer Frederik Hårgaard Nielsen. Og så er Bærs i front med en. 70-69. 3 point til gengæld her for Skyler Bowlen. Og så er det udlignet 72-72. Iversen svarer igen. Nikolaj Iversen, 3 point. Han har flere gange i dag steppet op. Det er det her, vi har håbet på. Det er det her, vi sidder og drømmer om hver evig eneste sæson, når det starter op. Thoman, step back. 3 point. Big man, Keen Thoman. De kan ikke holde den til det sidste skud. Parker bliver blokket. Friedrich Stahler, den glæden er stor. De vinder 82-78. Og mine damer og herrer, vi har 2 DM semifinaler. Efter kamp 2, der står det 1-1. Spændingen er intakt. Den fortsætter på mandag. We don't lose at home. We don't lose at home. Nu er det jo startet helt forfra. Altså, vi er jo en helt ny serie. Det er jo 0-0 igen, bare med mindre fejlmarken. Så det bliver spændende. Vi vil bare komme ud og give den endnu mere. We said we believed in it. Defensive rebound, strong, good one-on-one rotations and open shots. The things that we missed the last game and in this game. And then we're putting things together and it's going to work. I'll see you Monday. Bye. That's how we do it. I told you, we come in, we play physical, we'll win. On to game 3.
Velkommen tilbage til Aarhus. Velkommen tilbage til Smilets By. Bakken bæres Horsens IC 37-36 efter de første 20 minutter. Holden er tilbage på gulvet her, efter de har været ude at tale med deres respektive trænere i Coaches Corner. Okay, guys. First half here, we lost the rebound game by 4. That's news for us. We're not used to that. I don't think we're aggressive enough on the paint here. The big guys got to get some more rebounds. Marv's got 6, Chris 2, Nick 0, and Lindberg 0, according to the stats here. We got to get in there. Yep. Now, Varga's been the difference here. He's got 8 points and 4 rebounds here. Okay, we got to take control of him on the 4-5 guy. Otherwise, second quarter here, great defense. We kept him on 13 points here by being aggressive, aggressive, aggressive. Okay? Yep. Let's go second half, guys. Now, we're going to start, Keane, you're going to start outside for 2 or 3 minutes. All right? Considering our start in the last two games of the third quarter, we're going to go 50. 50. But hear me out. We're not going to wait over here. You're going to go men. We're going to put the pressure, full court press on the point guard. Lucas, you'll be the one. Is that okay? Full court press from over here. Let him go one side. He cannot go turn and go opposite side. If he's choosing one side, he has to go and stay on one side over here. Is that okay over here? Yeah. You have to stay close. Ja, det var Coach's Corner fra Arnold Dedic og Steffen Wick. I øvrigt i Bakken Bæres nye omklædningsrum. Der er hver deres lille locker. Vi har hørt fra dem. Nu skal vi høre fra en af de store profiler i første halvleg. Det var Keane Thormann, der har scoret hele 17 point. 8 for 11 gik han fra gulvet. Ipsøby fangede ham på vejen. Keane Thormann, what have you been talking about in the break here? Basically that we're in a good position. We're doing well, a lot better than we have the last couple games on rebounds. And we got to keep working on that, keep that up. But going to tweak our defense a little bit and try to stop the three-point shots. But overall, we're pretty happy with the first half, but we got to come out here and win the next two quarters. Is the three-point shot, is that the biggest danger for you? Right now it is. It's just that any outside shots, penetration and kicking out, that's hurting us a little bit. So we're going to make some changes to try and stop that. How is the feeling compared to game number 2? It's a little bit different. Just the atmosphere is actually very similar. It's I'm excited with the crowd, and no matter where we are, I know we have a good crowd, and I'm really thankful for that. And it's just been a great atmosphere to play in. Ja, Keane Thormann, og vi springer lige ned til Svendborg og lige se, hvor de har taget hul på de sidste 2 minutter af tredje periode. Rabbits tilbage i front. Kæmper har ellers lige været op og føre med en 4-5 point. Men altså kommet tilbage og have det Donald Rutherford, der scorer det første straffekast, der får endnu et. Og kan altså bringe dem foran 64-61. Kampen, der spilles i Svendborg Idrætscenter. Og selvfølgelig trukket en opmærksomhed for de her 2 mandskaber. Er altså nogle ret sjove hold at følge. De er interessante, de er underholdende. Og indtil videre så Rutherford topscorer med 16 point. Derefter er det 15 point til Mikkel Plantin. Og i den anden lejr 15 point til Brunel Kolas. Der i øvrigt krydder sin statline med 12 rebounds. Det er interessant her, som vi også hørte i Coaches Corner, altså Horsens starter uden Thormann på banen. Og vil gerne op og presse med den her lille lineup, spiller altså med Rungby og Yuki Tinsight. Jeg er ikke sikker på, at jeg forstår det. Jeg er faktisk ikke sikker på, at jeg forstår, at man starter Thormann ude. Jeg vil hellere, at han har spillet 4 minutter, og så sat ham ned i 3-4 minutter og givet ham de sidste 2. Eller i hvert fald, når han var kørt træt. Nu har han lige haft et kvarters pause. Faren er jo her, at han bliver endnu mere kold, og at han rent faktisk havde fået pusten igen, og så kunne spille nogle minutter. Jeg tror, det er den pause, han får færdig, og så må han spille færdig. I øvrigt kunne man da heller ikke lade være med helt at smile, da Chris Christoffersen han talte med i Ipsøby inden. De gik til pausen om, at det var pointet, der blev scoret. Ikke på ham. Men da han blev skiftet ud, og han er faktisk ret, selvom at vi trækker lidt på smilebåndet. Det var da Chris Christoffersen blev taget ud, at Thormann for alvor kom i gang. 17 point de første 20 minutter. Darko, det er en god bevægelse.
Ja, han bruger altså både sine store hænder og sit lange skridt til at komme til kurven her. Oh, det er godt spillet. Meget, meget flot aflevering af Iversen til Chris Christoffersen. Dunker 2 point i kurven. Chris Christoffersen har faktisk rykket kurven ud af fatning, og her sætter han den så lige tilbage på plads. Altså en forholdsvis stor mand, der er oppe og teste metallet her. Og når man ser billeder som det her, for dem der har fulgt med i tv-kampe igennem historien, så husker man måske tilbage på en landskamp her i hallen, hvor Peter Johansen faktisk dunkede kurven i stykker. Og det tog altså rigtig lang tid at få den skiftet, inden landskampen kunne genoptages. Rungby, ingenting. God bevægelse her, Rungby, men meget, meget svært over for Chris Christoffersen, der er så stor. Og måske Horsens for simpelthen kunne finde andre options, som der er Bjukic. Kvartavicius kommer fra weak side, altså fra hjælpesiden. Og for at få hånd på bolden og se om her. Og så er det altså bare lige, hvem der har de største bøffer, og hvem trækker den her ud. Der er ikke nogen tvivl om, hvem der har de største bøffer, men hvem der er bedst færdig i bolden, det er sådan noget helt andet. Parker, 8 sekunder på skuddet. Over for Bolin. Frederik Håhen, lang træer. Er faktisk tæt på. Et Vargas med ballhandling skills på gulvet. Ej, han bliver kantet her, Jukic, så alligevel er han i kontrol og ligger bolden i. Jeg kan godt forstå, at han gerne vil have haft en fejl med på den her. Men det er sådan lidt blevet hans signature move, ikke? Tag bolden højst, der er ingen, der kan nå den, og han ligger der alligevel flot i. Ej, det der, det er altså en lækker, lækker detalje. Og så bliver Iversen enten dømt ud eller dømt for skridt. Her har vi lige Darkus bevægelse. Der er ingen, der kommer i tredje sats højde der. Det er flot. Ja, det er rigtig flot. Rungby angriber Chris Christoffersen. Ja. Han stjæler den så efterfølgende. Vi græser på sidelinjen. Det kan jeg godt forstå. Der var også fejl, synes jeg. Men, jeg synes, det er forkert, at Rungby angriber ham på den måde. Vi så sidste år Durrell Winton fra Svendborg forsøge det samme. Og det er altså en meget, meget svær taktik at angribe Chris Christoffersen direkte på den måde. Jeg synes det. Undskyld mig, Basket Danmark og dommer. De har tabt tråden nu her. De er ikke kommet ordentligt ud til anden halvleg, de tre dommere. Det her, altså det er klar fejl af Morten Salerts. Salerts skubber Darko Jukic over. Og man kan ikke sige, at han står ind foran. Han kommer ind, kanter ham, skubber ham over i Chris Christoffersen. Og fejlen før Rungby. Jeg synes ikke, de er kommet godt i gang, de tre. Man kan bare sige, at den stil, de har lagt, det var 8 fejl til Bakken Bears og 6 fejl til HEC. At de får lov at spille derinde, når de spiller fysisk. Og ja, der kan godt dømmes fejl der, men dommerne giver dem lov til at spille, og det er slutspil. Iversen, 3 point fra toppen. Nikolaj Iversen, 3 point, 44-40. Bakker, Bolin meget, meget tæt på en usportslig fejl. Charlie Parker staler den og dunker 2 point i kurven. Bakken Bears jubler, svinger HIC til en timeout. Må det ikke, Kim Thormann kommer ind efter det her. 3 minutter spillet af anden halvleg. Vi skal høre fra Darko Jukic her, hvor vi lige ser forsvarsaktionen. Prøv lige at se, hvordan han rækker ud. Bolin drejer altså ud, tager fat i skulderen. Men Parker afsted, og så er resten altså historie 46-40. Darko Jukic, fortæl lidt om din egen udvikling den her sæson. Jeg har haft en positiv udvikling. Jeg kom ind til sæsonen. Min anden mentalitet, jeg har gjort de seneste sæsoner. Jeg var mere erfaren. Kom ind mere erfaren i år. Og bare kom ind for at spille. Og gøre det så godt, jeg kan. Jeg ved, jeg har præsteret ikke så godt de seneste par år. Og jeg vidste, jeg ville gøre det meget bedre. Det har bare været ude. Jeg har bare været på min mission i år. Hvordan har du kunne opnå ligesom at drage nytte af dine erfaringer og lige pludselig føle, at du giver et ryk? Ja, altså, jeg vil ikke sige, at jeg havde en god tid i Åbyhøj. Altså, det var en positiv og dårlig tid. Og de dårlige, jeg har taget de dårlige ting med og lært fra dem, og dem har jeg brugt til at arbejde på mit spil over sommeren. Og
ja, så. Synes du, du havde noget, du skulle bevise over for dig selv og for dine omgivelser? Ja, især over for mig selv. Altså, når jeg tænker tilbage på de to seneste sæsoner, så tænker jeg, så er jeg meget skuffet. Hvad fanden lavede jeg? Og så, ja. Hvornår gik det op for både dig og måske også for hele Horsensholdet, at I havde gang i et stort år, et godt år? Hvornår kunne I mærke det og erkende det og føle det? Da vi slog Bakken første gang, tror jeg, og da vi slog Svendborg, vi har bare udviklet os konstant over hele sæsonen, og det har givet os mere og mere selvtillid, og ja, det har fået os så langt, det har slået Bakken en gang i semifinalen. Forhåbentlig kan vi tage den hele vejen til finalen. Hvad er det for nogle brikker på holdet, som fungerer? Altså, hvad er det, du ser, som gør den her fremgang, som I har? Jamen, vi er en enhed. Vi spiller som en enhed, ikke nogen egoer, hvis man kan sige det sådan. Og så har vi mig selv, Skyler og Kien, der bærer holdet. Så har vi en rollespiller, der kender deres rolle, dygtige rollespillere. Alle som spiller med stor selvtillid, ved hvad deres rolle er. Og det er Arnel her, siden dag 1, givet os vores roller. Dem har vi fuldført også, jo. Ja, Darko Jukic, og altså oprindeligt fra København. Han er skiftet til OB Høj efter et ophold i Tyskland. Og nu er han så altså skiftet til Horsens IC, og det er i hvert fald skiftet, han indtil videre ikke har fortrudt. Bolin til Varga. Kort. Iversen rebounder. Jeg synes, Horsens de forsømmer en lille bitte smule og får bolden ind til King Coleman. Og Darko Jukic, som har gjort det så godt. De skal have nogle flere berøringer, og de skal have bolden mere i hænderne i løbet af sådan en angreb. Fejl. Jens Jensen. Dømt væk fra bolden. Coleman tilbage på banen, som forventet. Fordi et hurtigt trepointsskud af Lukas Varga, det kan de få stort set på alle tidspunkter i det her angreb. Man har taget hul på fjerde periode i Svendborg. 67-64 er stillingen der, så Rabbits foran med 3. Og man tager hul på de sidste 10 minutter. Darko til Thoman, og han fortsætter. 2 point, hans første scoring i anden halvleg. 19 point til ham. Og Jens Lavlund burde jo være træner for Horsens, fordi at, det var meget godt set, ikke? Keane skal have bolden derinde noget mere. Han har lige haft pause, han er klar nu. Han kan lægge mange point i kurven der for Horsens, ser det ud til. Jeg tror, det er en utænkelig situation, Anders. Jeg har bare lidt sådan, hvorfor starter han ikke? Altså et kvarters pause har man mellem første halvleg og anden halvleg. Der er bare meget krop, der skal hviles. I kamp 2 spillede han 40 minutter. Og så ikke synderlig ramt. Det var ham, der alligevel har de afgørende scoringer til sidst. Han har lige en periode ind midt i, hvor han ikke rammer. Ja, man kan sige, at Horsens har reddet stormen af en lille bitte smule. De var bagud med 1 i pausen, de er bagud med 4 nu. Nu er han inde, nu må vi gå ud fra, at han kan spille resten af kampen på den luft, han har fået. Han havde 11 afslutninger ved pausen. Det var stort set halvdelen af HEC's afslutninger. Alle spillere, der har været på banen for Bakken, med undtagelse af Andreas Jakobsen, har haft afslutning i kampen her. Iversen, Bolin rebounder. Til gengæld ikke ret mange spillere, der har scoret for Horsens IC. Ham her er en af dem, og her scorer han yderligere 3 point. Det er ikke nok skud, han får, Skyler Bolin. Til gengæld, når han bliver så fri, som han gør her, så brænder han altså ikke. Jeg ved ikke, om det er nok skud, han får, eller nok skud, han tager. Fordi mange af de skud, der vi har set et skud, han er blevet sat op til i dag. Resten har været nogen, han skulle skabe til. Ja, men jeg vil sige, at han får ikke bolden nok, så man kan sige, om det er skud, han ikke får. Men de har været gode til at holde ham væk fra bolden, som han også selv nævnte i hans interview. Frederik H.N. nægter ham simpelthen bolden. Rebounds, og Bolin med bolden kan faktisk springe HEC foran med en scoring her. At Vargas, 3 point, den er kort. Mange af deres trepointsforsøg har faktisk været kort her i anden halvleg. Ind til Chris Christoffersen. Flytter Thoman. Stærk bevægelse af Chris Christoffersen. Men igen med et Vargas' trepointsskud er det ikke et helt åbent skud. Jeg ved godt, at han er skyttet. Jeg ved godt, at han skal have nogle skud. Men flyt bolden lidt mere. Der er 15 sekunder på uret. Da Thoman rører bolden. 4 for 14 er det ved trepointslinjen. Varga ind. Jeg synes, Horsens vil have nogle svære afslutninger lige nu. De
de får ikke bolden derhen, hvor det går under på bakken, og det er godt lagt i. Ja, godt grebet, Nikolaj Iversen. Jeg synes virkelig, at Nikolaj Iversen har vist vejen på bakken Bæres i dag. Finder nogle, laver nogle gode assister og får nogle vigtige point lagt i kurven. Han gør det rigtig, rigtig godt. Nu får Bakken Bæres og Marvel Wade på banen, og nu må vi se, om Thoman så får nogle flere berøringer nede på low post. Man kan i hvert fald sige, at det er en mismatch for Horsens, så den burde de i hvert fald prøve at udnytte. Og han får, de ser det med det samme, og de går ind til ham med det samme. Godt hentet af Darko. Og ellers ser vi også i rebound-situationen, når Chris er ude. Det er altså fem mand fra bakken, der skal rebound. Det er ikke bare Chris, der kan stå og pille dem ned derinde. Vi skal have blokket ud også. Horsens har været rigtig, meget godt, eller rigtig godt med på rebound-spillet i dag. Darko bliver fejlet. Fejler i hvert fald kaldt Jens Jensen op med armene. Markerer dog også, at han laver fejlen her, men det er sådan klassisk Jens Jensen. Han er sportsmand. Ja, men der er fejl her. Jeg ved godt, han kommer til at stå direkte op til sidst, men han er inde over ham. Og det her er også en matchup. Jens Jensen er en utrolig dygtig forsvarsspiller, men ikke helt den forsvarsspiller, han var for 5-10 år siden. Darko Jukic større, længere, springer højere. Lad os se, om vi kan få nogle matchups, hvor han bliver matchup på lowposten. Lidt ligesom i den anden ende, hvor man måske kunne forestille sig, at Iversen kunne få bolden mod Jukic i posten og bruge sin vægt. To straffekast fra Jukic. Han kommer på 8 point. Jakobsen ind, Charlie Parker ud for Bæres. Og det er virkelig de rutinerede kræfter på bakken. Bæres nu, Martin Thusen, Andreas Jakobsen, Jens Jensen, Nikolaj Iversen. Det er tid og landshold. Ja, der er nogle mandskab, eller der er nogle mesterskaber på banen her, og nogle landskampe ligeledes. Iversen højt op på glasset. Ja, utrolig godt lavet af Iversen her. Thoman. Fejl af Marvel Wade. To straffekast til Keane. Første fejl til Marvel Wade. Og blot er noteret for 4 point i kampen i dag. 52-47. Her ser vi Nikolaj Iversen rundt. Spacerer ind, og så stiller roligt op på pladen. 20. point til Thoman. Topscorer i kampen. Og klart med scorene for HIC. Men et af problemerne for Horsens, og grunden til de bagud, synes jeg, det er, at de har 4 mand. 21 point, 12 point, 8 point, 8 point. Og så er der ikke flere, der har givet noget mere til holdet på den konto. Og der skal altså være nogle flere, der slipper op for Horsens, for at det skal vende de gules vej i dag. Og det havde de jo heller ikke i første halvleg forleden. Der var ikke rigtig meget andet, der kom til gengæld. Så kom det så i fjerde periode, da de havde brug for det. Der fik de så altså leveret fra forskellige kanter. Varga, Kvetovicius, Daniel Friedrich, alle sammen kom ind og satte en træer. Jamen, du er ret vild. De kan nå det endnu. Det ser bare ikke sådan ud i øjeblikket. Der er ikke noget flow i deres spil, og det er de samme fire, der får lov til at prøve at afslutte hele tiden. Mm-hmm. Apropos at levere, så vil jeg bare sige, at Nikolaj Iversen, han leverer altså varen big time i øjeblikket. Det gjorde han også forleden i kamp 2. På nær lige de sidste 30 sekunder, der gik der altså amerikansk fullback i den, uden at bevæge sig. Dog, jeg ved ikke, hvordan sådan en den ser ud. Men han stod der bare og holdt fast i bolden. Den står stille. 9 point i perioden til Nikolaj Iversen. 18 point totalt. Her har vi skududnyttelsen. 48%. 27% på 3 points. Og så banker os. Spolen over for 1000. Et af de mange våben, man kan sætte ind rent defensivt. God aflevering, Varga. Og Varga går alt for meget efter kontakten. Regner med, at Chris Christoffersen er den. Han bakker simpelthen bare. Og så er han ikke skarp nok i placeringen af sit skud. Endnu et blok. Jeg tror, det er Jukic, der kommer op og blokker. God aflevering. Hvor er det godt spillet af Skyler Bowling. Og så er Lukas Varga fri. 2 point. 3-pointskamp. 2 minutter igen. It's alive. It's alive. Og Horsens er så tilbage i zonen her. Bakken Bæres havde god succes mod den zone i anden periode. Da de første ligesom virkede den op.
1000 til Kristoffersen. Fejl af Jukic. To straffekast til Chris Kristoffersen. Udebart en god fejl af Darko. Men det er det, man får ved de her rutinerede spillere. Martin Thuesen finder hullet i zonen, penetrerer. Zonen kollapser ind, og han finder den frie mand. Det er et meget, meget rutineret spil. Her ser vi afleveringen. Lad os lige prøve at hoppe et tur til Sydfyn, til Svendborg, og se, hvad der står dernede i øjeblikket. Altså, Randers Cambria. I blot, og vi er netop lige gået på sidelinjen til timeout. Og vi må altså lige vente lidt med at se noget actionbilleder dernede fra. Men stadigvæk en tæt kamp. Chris Kristoffersen på pladen. Og en lille hilsen til de medrejsende Horsens fans, der sidder bag kurven. Marvel Wade op foran Vaga. Ti sekunder på skuddet. God aflevering og godt eksekveret af Thoman. Ja, super aflevering her, Darko Jukic. Binder altså lige forsvaret, men med sådan en hesitation dribble, hvor han stopper op, og så sender han altså kuglen lige i maven på Thoman. 8 point. 7 rebounds. 9 assist bliver det med den her. Og her får han endnu en rebound til den, Darko Jukic. Han nærmer sig altså en triple-double, som det hedder. En fattigmands triple-double, om man vil, fordi det er så lav, men han spiller altså godt, og her bliver han så fejlet. 2 point, et ekstra straffekast, så kommer han op på de 10 point. Jeg bliver nødt til at sige noget også her. Altså, vi ser nu også, at dommerne skifter lidt gear. Der bliver kaldt nogen, altså jeg synes måske det er en fejl, men det er en lille fejl, det er ikke kaldt hele kampen. Jeg synes også, at nu begynder dommerne at fløjte, og det ændrer måske også kampens udfald en lille smule her. 2 point ved Thoman. Og så er det ekstra straffekast ved Jukic. Momentum tilbage hos HIC. De har fået udlignet 55, og de fik der også bragt foran med et enkelt point på straffekastet. Hvis jeg også Steffen Wig, så ville jeg sætte Nikolaj Iversen ind igen, måske for Marvel Wade. Iversen har været suveræn indtil videre, både i den her kamp, men også i den her periode, og de har en lille bitte smule problemer i forsvaret i øjeblikket, Bakken Bærs. 1 minut tilbage af perioden. Bowling stjæler den direkte ud af hænderne på Andreas Jakobsen. Friedrich, 3 point fra hjørnet. Og igen er han altså helt kort, Daniel Friedrich. Jeg forstår ikke det her skud. Jeg forstår simpelthen ikke det her skud. De får et super stop. De er nødt til at smide bolden inside. I sidste periode, Svendborg fører Svendborg Rabbids fortsat nu 75-73. Lad os prøve at hoppe ned til Svendborg Idrætscenter, mens vi lige ser stilet her. Jakobsen går så klar til at skyde straffekast i en lille rode. Står det 78-75 til Rabbits efter en 3-points-scoring. Der var altså lige udlignet 75-75. Morten Hansen og ser på. Bo Kolas med nummer 4. Patrick Nielsen. Chris Nielsen skal han udligne. Han forsøger i hvert fald. Og det er en lidt kort Washington rebounder fra Svendborg. 4 minutter igen af kampen. Det er slet ikke afgjort endnu. Men det er klart, at Svendborg har et lille optag her med 3-points forspring. Foglen bliver blokket. Godt forsvar af Chris Kristoffersen. Ja, god forsvarsaktion af Chris Kristoffersen. Og så smider han den så også væk i den anden ende. Jeg synes faktisk, at det er lidt satset af Skyler Bowlen, han ikke tager den her bold. Et eller andet sted, så bliver Chris Kristoffersen vel blokket, som han selv gør her. Han får lidt af sin egen medicin, men lader den altså gå ud over baglinjen. Daniel Friedrich, som har faktisk spillet en stor rolle i den her serie og taget mange skud. Her så han ud til, at vi tager et mere. 6 sekunder på uret. Darko tilbage til Friedrich. Og han kaster den op. 2 point på pladen og i. Og så er det altså HIC, der går til pausen mellem 3. og 4. ud foran med 2 point. Men det vil sige med Daniel Friedrich, det er hans første sæson i ligaen. Han har kun spillet 1. division som det højeste i Haderslev før det her. Det er altså et rigtig, rigtig fint indhop i ligaen. Men det er som om nogle gange, at træerne er vokset lidt for hurtigt ind i himlen for ham. Men kan han styres, kan han holde nede af Arnold Dedic, så er der en lys fremtid for herren. Nej, men der er ikke nogen tvivl om, at han har selvtillid, altså han vil ikke tage det skud. Han tror på det, og han ved også, at hans holdkammerater siger ikke til ham, det er et dårligt skud. Nej, det gør de ikke. De tror også på ham.
Og så er Ib Søby klar ind på gulvet sammen med assistent fra Horsens IC, Ignacio Munoz. Ignacio Munoz, det her det ser ud til at blive en ny gyser, men skal I prøve at trække tempoet lidt ned? Ikke nødvendigvis, ikke hvis for chance er det, men jo, altså vi skal kontrollere spillet. Jeg ved ikke, om vi skal trække tempoet ned, men vi skal kontrollere det. Og vi skal sørge for, at vi holder vores aftaler i forsvaret. De har kikset et par gange, men vi er gode til at komme tilbage, så det er jo fint. Hvor meget synes du, I kontrollerer lige nu? Det er lidt frem og tilbage, ikke? Så jeg ved ikke, om vi kontrollerer det, men det vil vi gerne. Og jeg synes, vi har været bedst i fjerde kvart i de to andre kampe, så det skal vi prøve at se, om vi kan gøre igen. Noget af det, kommentatorerne snakker om, er, at der er flere af de her spillere, der skal træde i karakter. Er det det, der mangler? Er de lige måske lidt smalle? Jeg synes ikke, vi er smalle, men det kan da godt være, at de synes det. Men jeg synes, vi har gjort det godt i dag, og jeg synes, Lukas er kommet ind og steppet ind. Vi har forskellige spillere, der træder op hver gang, og i dag er det været Lukas, og nu tror jeg, Daniel han er over på vej. Vi glæder os til at se afslutningen. Tak for det. Tilbage, og her har vi lige oversigt over kommende tv-kampe, 4. DM semifinale på torsdag kl. 19.00. Hvad for en kamp det bliver, ved vi ikke endnu, men sikkert er det, at begge kampe bliver vist, enten på DK4 eller Canal Sports. Du kan jo altså følge med i Svendborg-kampen, hvis du er interesseret i det, på Canal Sports lige nu. Og tilbage netop til Svendborg, hvor man altså har taget hul på de sidste 3 minutter. Der er det en 4-pointskamp, hvor det lykkes for Kembria at lave et stop. Colas rebounder. Chris Nielsen, lad os da se, hvad han finder på. Mike Nielsen. Colas, skal han tage den fra Tom? Det gør han. 3 point. Den ser kort ud. Henter selv rebounden. Hvor er det en god rebound. Men uden for billedet bliver der dømt en fejl. Og det ser ud til, at det bliver Randers' vej. Der er lige scoring, og der bliver dømt skridt og tidligere. Aktionen i gang igen i Aarhus. Og Skyler Bolin dribler bolden op. Og vi hørte altså fra assistant coach Ignacio Munoz, han mente, at de var brede nok. Og det er som sådan ikke for at sige noget om deres talent, men hvis han kigger op på tavlen, så må han da kunne se, at der er briller i en sådan grad, at det nærmest er pinligt. Det er 4 spillere, der kun har scoret for HIC, men de er med i kamp, så det er ikke for at tælle noget ned. Jeg vil sige, at Fyldtjøk han scorede 2 point til at lukke perioden. Det var Horsens første 2 bænkpoint. Nu er bakken bærskået i den zone, og det er spændende at se, hvordan han kommer ud til den. Friedrich Mentager, værsgo! Daniel Friedrich, 3 point! Og så er de op med 5! Vi nævnte det. Vi talte om det her for ikke ret mange minutter siden. Et punch i sidste periode. Et punch fra nogle af de her bænkspillere. Det kunne være Daniel Friedrich. Fejl kaldt mod en Horsens IC-spiller. Kamp om rebounden her. Masser af fysik derinde. Lukas Vakke kan altså ikke helt nå op. Han kæmper det bedste, han har lært. Men der er altså ikke meget at gøre. Daniel Friedrich med hans træer. I øvrigt spillede Daniels storebror Christian Friedrich for Bakken Bæres i sidste sæson. Man er altså nu også finde på ABF-mandskabet, første divisionsholdet, farmerholdet for Bakken. Skal vi lige have tørret gulvet. Chris Christoffersen væltede om kul. Jeg tror, det der skete var, at Chris Christoffersen forsøgte at flytte Kim Dohmann, og det skete altså ikke. Sidst havde han ikke mere skudt, men så væltede han. 20 sekunder på skuddet. 9 minutter igen af kampen. Publikum har i hvert fald fået en underholdende kamp, en tæt kamp indtil videre. Ikke helt så velspillet offensivt, som man kunne ønske sig. Parker forsøger Friedrich. Det er godt af Nikolaj Iversen. Iversen kommer flyvende rundt og tipper den ned på Daniel Friedrich. Igen en af de her situationer, man må sige, hvorfor ikke tage bolden, hvis man har chancen for at gribe den. Og så er Parker brænder, og så hopper den langt ud. Bremser ligesom op, sikrer sig bare, at jamen, den hopper nok ud. Og så kommer Iversen altså og slår den ind. Genialt spillet af Nikolaj Iversen.
Wade forsøger. Men så går han altså om kul. Han bliver ramt. Han bliver ramt lige i ansigtet. Jeg ved faktisk ikke lige helt, hvad der sker, men han er sur. Det er i hvert fald helt sikkert. Og nu skal han passe på, Frederik Hårgaard hen og sige, nu slapper vi lige af. Altså lige prøve at se situationen her. Han får Keens albue lige til næsen, ja, så det der er ikke noget, der er bevidst her. Der er ikke noget, der er med vilje. Så får vi en teknisk fejl. Det var ikke engang næsen, det var faktisk hans øjenbryn, han får en flænge over øjet. Og det er bare det, der sker i de her kampe. Der er tænding på, og der er fight. Og det er bare det, der sker. Teknisk fejl giver to straffekast og bolden i siden. Man kan sige, at Horsens IC havde bolden i forvejen. Altså, de havde fået bolden, så det er bare lige de to ekstra straffekast, de får på den her. Geiler Bowling skal skyde straffekastene. Og man kan sige meget her. Altså fansene i begge lejre er jo splittet over den her, men jeg synes faktisk, at det er det rigtige no-call. Der er ikke noget, der er bevidst her. De kæmper om bolden. Han bliver ramt. Han er så frustreret, at han ikke kan holde igen. Og han får lang snor. Frederik Hårgaard hen og bremser dem. Og så til sidst, ja, så bliver det altså for meget. Ja, jeg synes, at hvis man tænker tilbage på den situation med Sagne tidligere, der lavede de helt klart den forkerte beslutning, dommerne. Der skulle have været dømt som minimum en fejl. I den her situation er det helt rigtigt ikke at dømme noget, fordi dommerne har sit fokus et helt andet sted. Mm-hmm. Og svinger jo heller ikke albuen, rammer ham på vej op i rebounden. Friedrich skal han ramme endnu en. Han forsøger i hvert fald. Iversen rebounder, og to hårde nyser som jer. I har jo også blevet ramt af jeres albuer, og vil også delt jeres ud. Jamen, det er en del af spillet, er det ikke, Jens? Er det ikke rigtigt? Hvordan er det bare? Double team. Jens Jensen ind til Iversen. Ej, den er kort. Tilbage til Iversen. Bowling slår den ud. Chris Christoffersen. Hold! Jamen, det er helt vanvittigt i øjeblikket. De forsøger alt, hvad de kan, Bakkenbæres, for at hænge på i den her. Og Horsens, de skal altså have fat i rebounden. Der er tre skud for en 10'er i øjeblikket ned i den ende. De kan ikke få en forsvarsrebound. De var så gode i første halvleg til at holde Bakkenbæres væk. Thoman presset. Og sådan lidt for presset her. Både Ivers, ja, og Chris Christoffersen er der. Ja, for presset og ude af balance. Parker. Igen. Bliver blokket og fejlet. To straffekast. Charlie Parker. Jamen det vigtige for Horsens her er, at de ikke giver et andet rundt spil op. Han skal tjene på straffekastlinjen, og her meget godt af Thoman for altså blokere skuddet, selvom fejlen er dømt. Og det vigtige her for Horsens IC er også nu at holde hovedet koldt. Fordi at når det ene hold i sådan en heksekedel her har fået en teknisk fejl, så er dommerne, om end de vil det eller ej, så er de også oppe at sige, nu er det nok, nu vil vi ikke høre mere. Og så sidder den altså også lidt mere løst den anden vej, om end de ikke har brokket sig så meget som det andet hold. Så man skal holde hovedet koldt her og lade være med at lade sig rive med. Ja, det er jo virkelig en udfordring, de her unge. Der er rigtig mange unge spillere fra Horsens, som ikke har været i den her situation før. Så det bliver spændende at se, om de kan holde hovedet koldt de sidste 7 minutter. Og her får vi lige et billede fra Svendborg. Vi har taget hul på det sidste minut. 3-points-scoring fra Randers Cabria. Chris Nielsen bringer dem op på 83-84. Og så rejser publikum sig altså op i kaninhulen. Rutherford, 2 point. 86-83. Og så skal de vist have en timeout. Jukic dribler her i Aarhus. Bowling til Friedrich. Fornuftigt Horsens angreb her. Fornuftigt dribler lidt tid af klokken. Vaga. Chris Christoffersen rebounder. 4 point skiller med 7 minutter. De spiller altså som om der er 1,5 minut tilbage af den her kamp. Jukic er stadig. Oj, Jukic træder udenfor. Han træder udenfor banen. Darko Jukic, mener Rune Ressel Larsen. Og dermed Bakkenbold. Og han stod meget godt placeret. Spørgsmålet er, om han rører bolden, da han reelt er udenfor. Det er svært at sige. Rune står i hvert fald meget godt placeret. Så må ikke, han har ret i den her. Iversen. 2 point. Nicolaj Iversen. 61-63. Hvor har han været god i dag, Nicolaj Iversen. Han er utrolig effektiv. Og rigtig mange rigtige beslutninger. Bowling. God aflevering frem. Han har altså blot 8 sekunder til at komme over midterlinjen. Bowling leder og dirigerer. Friedrich.
ud til Darko. Det er som om, de bliver lidt for passive nu. 24 sekunder ud og lyder Parker afsted. Fejl på Iversen. To straffekast. Fejl begået af nummer 11, Lukas Varga. Hans fjerde fejl i kampen. De bliver lidt for passive, og så synes jeg, at Darko to gange har udleveret bolden op med 5 sekunder på skuddet, når han er på vej ind i midten. Der skal han altså tage den selv og tage den til ringen. Han er den bedste, de har til de her afslutninger. Så skal vi til Svendborg. Timeout her i Aarhus. Bolden bliver brændt af Chris Nielsen, Damian, Jimenez og Kana. Han træder udenfor i kamp om rebounden, og dernede så får Svendborg bolden. Og så tror jeg, det er Craig Petersen, der vil have en timeout dernede. Men et 3-points forspring er altså resultatet indtil videre. Og altså meget tæt på at være det samme her i Aarhus. 63-61, som der står i toppen. Jens Lavlund, statistikkerne, de ser jo ret lige ud, men det er scoren jo sådan set også. Så ja, men jeg synes, der er nogle forskel her, som man kan se. Horsens lige siger, at de har skudt 18 trepointsforsøg, altså kun ramt på 28%. Det er rigtig mange, når man ikke skyder over 30-35% og forsøger 18 træer. Og det er også det, vi har talt om. De har taget måske nogle lidt hurtige trepointsskud, Anders. Ja, det har de helt sikkert. Og altså det, der har virket for Horsens, det er at finde Keane tæt på kurven. Penetrere ind og kigge den ud igen, sådan så at de får friere skud. Lige nu der er det pressede skud for Horsens. Og det får man ikke høj procent af. Han har været med til at bringe dem tilbage i en sådan grad, at de altså er inden for striking distance igen. Nikolaj Iversen, 22 point, 8 rebounds og 5 assists er han noteret for i dag. Han har været en af de bedste danske spillere i mange sæsoner. Han har været i udlandet og spillet par gange. Han har været en tur i Svendborg. Og nu er han så altså tilbage i Aarhus. Oprindeligt fra det nordlige Aarhus ude fra JCO. Men han er en perfekt spiller i en situation som dem, vi så her, hvor han skal udnytte hullerne i forsvaret. Hvor det ikke er ham selv, der skal have bolden og kreere og lave en masse Darko Jukic-agtige driblinger med den. Men finde hullerne, modtage bolden og så afslutte. Han har gjort det rigtig godt i dag. Han er man on the mission. Han har virkelig, virkelig spillet godt og har ført det her Bærs-mandskab tilbage i kampen. Scoret ind. 3 for 4 i dag. 75%. En af hans svagheder sammen med Bakken Bærs har faktisk været straffekastene de sidste par sæsoner. Men han er altså en spiller, der har et okay touch, så man forstår det ikke helt. Og han scorer også kun på det ene af de to her. Og dermed er HEC altså stadigvæk i front. Friedrich spiller, men det er Skyler Bowling, der kalder angrebene fra den anden side. Og ikke Skyler Bowling kommer op og får den her. Ja, jeg synes, det tager lidt lang tid, før Jukic eller Bowling får bolden. Der er altså kun 5-6 sekunder på skuddet nu. Det er godt spillet. Ikke helt præcis nok. Charlie Parker stjæler den, og så går det afsted. Han spillede Collins-bold, Charlie Parker. Der var en af hans opgaver, altså også det her omskiftningsspil, hvor det var tempo frem af banen. Men i halvkort eller halvbanespillet, som de er i nu, og der var han altså mere en spilfordeler, rent faktisk deres point guard. Kigger lige her i Svendborg med, bagud med 3 point. Ortega. Og mens vi ser det ind, så ser vi altså også Jakobs lille anden vindue score 3 point og bringe Bakken foran med 2. Ortega, han ærger sig over den der, de havde chancen for at udligne Anders. 5 minutter igen. Darko til glasset. 65-65. Og det var det, vi talte om før. Når de skal afslutte, skal de altså have Darko ind i feltet, hvis der ikke er meget tid tilbage. Han er klart den bedste, og vel den eneste, der kan afslutte over Chris Kristoffersen. 13 point til Darko Jukic. Daniel Friedrich med godt forsvar. Sætter krop på Nikolaj Iversen. Her ser vi det rundt forbi Chris Kristoffersen. Og igen bruger han altså det her, jeg ved ikke, om vi skal kalde det Statue of Liberty layup. Men altså i strakt arm går han rundt. Og her er det så Jakobsen. Det han var savnet for i kamp 2. Et members bounce bag trepointslinjen. Friedrich overvejer. Og nu vil jeg altså gerne have bolden ind i Skyler, eller i Skyler Bowlings hænder tidligt i det her angreb, hvis Horsens skal have noget godt ud af det. Slutresultat i Svendborg. Kaninerne vinder 87-83. Den her meget dyb og kort. Jeg forstår simpelthen ikke, at Bowling og Jukic ikke har bolden noget tidligere. Og lige tæt på at stjæle den. Så Parker vender rundt! Fade away! 2 point! Og det er jo det, de nogle gange bliver hentet til, de her amerikanere. Til at gøre det ekstraordinært. Til at gøre det uventet. Det her, det må man sige, det var både ekstraordinært og uventet. Dorman brænder.
Jakobsen. Bolen med den. Lad os se. Jens Jensen jagter. Giv den op. Djukic. To point og en fejl. 67-67. Et ekstra straffekast. Horsens publikum rejser sig op. Det er jo fuldstændig vanvittigt det her. Der er indianerbold. En masse. Jamen, hvor er det? Altså, det var det, vi lidt har siddet og råbt efter med Randers Cambria. Det har været det underholdende spil, det uventede spil. Og du kalder det indianerbold. Det synes jeg er en rigtig god beskrivelse. Det er altså bare ud over stepperne. Men at man får det her ved to og så ellers kontrolleret hold, det gør det altså bare rigtig, rigtig underholdende. 67-67, vi har taget ud på det. Ja, og så synes jeg, vi har fået den slutspilsintensitet, som man kan bede om, når man er i en semifinalserie. Bakker. Kvadovicius. Jens Jensen. Angrebsfejl. Chris Christoffersen. Skyler Bolin og Andreas Jakobsen, de har altså deres tur. Der har vi et lille billede af Jukic og Bolin. Jeg ved ikke rigtig, hvad Bolin han kører på og energi. Og det er godt set af Thomas Kjørnes. Det er to hænder i ryggen på Kvadovicius. Så bliver det ikke mere crunch time, det her bilde. Og det gør det på onsdag på DK4 Sport og iTunes. Der er der nyt afsnit af crunch time. Og vi har altså også en udgave her. Thoman. Darko rebounder. To omgange. Darko, nej. Oi. Parker kan ikke holde den inde. Men det er jo de her situationer, det er de her rebound-kampe, som Bakken Bærs har haft så mange gange i den her. Ja. Hvor de har tippet og tippet og tippet. Ja. Og ved Marvel Waith ind igen, og efter han er blevet tæppet sammen. Spørgsmålet er, om han kan holde hovedet ind i den her kamp. Hans rebound-spil er uhyre vigtigt, for han kan springe op og dunke den i fra stående fod, altså fra flad fod. Så får han kontrolleret de her rebound, så er han en højprocentspiller i feltet. Men spørgsmålet er, om han kan holde hovedet koldt. Skyler, han vil gerne have bolden. Men bliver blokket. Marvel Waith blokker Skyler Bolin. Starter med en god forsvarsaktion. Ja, og Bolin skal til kurven i sin situation. Han skal forbi Marvel Waith ind og skabe noget uro ind i midten af den her zone. Jakobsen. Iversen, Christoffersen. Den her trio har tørnet ud fra Bakken Bærs så mange gange. Darko Jukic stjæler den fra Iversen. Øj, det er tæt på. Darko kigger frem af banen og ser slet ikke det, der er lige foran ham. Der bliver holdt bold. De kaster sig over bolden. Pilen peger Bakkens vej. Forsvarsaktion her. Darko er simpelthen ikke kunne finde håndtagene på den her. Nej, jeg synes måske, at Horsens nu har Skyler Bolin spillet væk fra bolden som point guard i hele den her kamp. Måske de sidste tre minutter, de skulle overveje at give ham bolden til at køre spillene. Vi har en timeout, og jeg synes, vi skal hoppe over på Bakken Bærsbænken og høre fra Steffen Wick og company. Men inden det, så kan vi jo altså konkludere, at i den her hæsblæsende fase, der fik vi også en afgørelse i Svendborg. Kaninerne vandt kampen med 4 point, og dermed får en 2-1 i serien. En serie, der skifter tilbage til Randers på torsdag, hvor kamp 4 spilles. Vinder Svendborg der, så er de tilbage i DM-finalen for 7. år i træk. Hey! Let's go the face play all the way to the pick and roll. Face all the way to the pick and roll. So we get Marv here, we get Nick here. Okay? So when we pass down here, Nick, Marv comes out and receives it. You still got Nick in short corner before you go through. But all the way through to pick and roll. Hey, we understand? Stay. Hey, I want Charlie. I want you to catch the ball here. Yeah. Okay. He cut through. Yeah. Hey, right, he comes over. He gets the pick and roll up here. Okay. Okay, so we got Charlie here, Jakobsen, Marv here, Big C here, and Nick here. Okay, we execute it. If there's any breakdown, let's get Bellini, you'll be fine on this one. Let's get a stop first. Listen, go strong on the ball. They're not calling it, is it okay? If it's a loose ball or whatever, you have to go strong. We have to be strong. Is that okay? Bring the ball, hold it, and keep it. Darko Jukic, 15 point er han oppe på. Han har en rigtig, rigtig fin kamp sat sammen. 10 rebounds, 9 assists. Og han har altså været en af
af frontløberne, frontrunners i det her HEC-mandskab. Og jeg vil sige, defensivt ligeledes har han altså leveret et par rigtig, rigtig fine blocks og steals. Det var lidt interessant at se, hvad der sker nede i hotlen dernede ved Steffen Wick. Han kalder et play, så siger han Ræs Jacobsen, nej, vi skal lige den anden vej. Okay, siger Steffen Wick så. Han stoler på sin spiller, Steffen Wick. Andreas Jacobsen ved, hvad han vil. Han er den leder, som de har manglet, og jeg er rigtig spændt på at se, om hvad der sker nu, fordi det kunne meget, meget vel være en meget, meget vigtig kald for Andreas Jacobsen her. Lad os prøve at se. Timeouten, og altså til banken ved os her, hvor Jacobsen holdes anfører. Man selvfølgelig skubbet lidt ud. Jeg vil ikke sige på et sidespor, men man kørte lidt ud i det her med, at man mangler i en vigtig kamp, og så er man ikke til træning, og hvordan bliver ens rolle så? Men han har leveret så mange gange, både i træningslokalet og i kampsituationer, at han har holdets fulde respekt. Iversen, 3 point! Chris Christoffersen rebounder. 2 minutter igen. Nyt angreb til bakken. Det er fuldstændig lige i Aarhus. 67-67. 3 holdfejl i begge lejre. Godt forsvar af Bolin, men han bliver kaldt for en fejl. Så helt godt var det ikke. 2 straffekast til Parker. Fejl ved nummer 12, Skyler Bolin. Det var hans tredje fejl. Tredje fejl til Skyler Bolin. Her har vi den fra en anden vinkel. Jeg synes, han er i bevægelse. Jeg synes ikke, han står der. Det er en lille fejl igen, men den er der. Point for bænken i dag. 19 point for bakken. Horsens 5. Hvad er der altså blevet vendt om? Det var 18-9 i kamp 2. Parker rammer begge straffekast. Og så er han på 9. Bolin. Og så se. Marco over for Jacobsen. Han er fri, Skyler Bolin, men er skæv. Christoffersen rebounder. Halvanden minut igen. Publikum begynder at rejse op her i Valdbrigskov Center. I hvert fald dem, der holder med bakken. Og i det hurtige afslutning af Wade. Masser af tid for HC. Bakken Bærs vil selvfølgelig forsøge at få en bedre afslutning næste gang. Kontrolleret angreb og trække så meget tid af klokken. Friedrich, skal han bringe Horsens foran? Wade rebounder. Vi har taget hold på det sidste minut. Jeg synes, det er meget, meget forkert, at Skyler Bolin ikke rører bolden i de her angreb. 15 sekunder på skuduret. De får den omkring 30 sekunder, Horsens. Der er ingen grund til at fejle. HC har 4 holdfejl nu. Sender bakken på straffekastlinjen med en fejl. Parker i gang med at shake. Jukic rebounder. Hold da op, hvor er det spændende. Sidste halv minut. HC bagud med 2. Thoman op for at sende screening. 3 holdfejl til bakken med os. Endnu en gang Friedrich. Keith Thoman rebounder ud til Bolin. Lang træer. Keith! Er du svimmel? Skyler Bolin. 3 point. Steffen Wick kalder timeout. Vanvittig. HIC i front. De er oppe med 1 point. De var bagud med 2. Nu står det 70-69. 10,6 sekunder tilbage. Lad os lige se mere. Friedrich brænder. Thoman rebounder ud til sin college-kammerat. Og den er dyb. 1,5 meter ude. 3 point. Værsgo, Skyler Bolin. HIC i front. Lad os prøve at springe over i timeouten og høre, hvad der bliver sagt her, for der skal altså tegnes med den magiske tus. Hvor har vi den? Deroppe. Hvad er det? Deroppe. Chris will go low. On any pass to Chris Weber, the first one, strong foul. Strong foul on Chris. Charlie, you're gonna take it out.
Jakobsen, you run up here. Marv is down here. Okay? Now, when he runs here, you run up, Marv. Nick, you get the ball, you take the decision. Okay? Go all the way in. Okay? I don't care if it's zone, I don't care if it's man-man. If we don't give it to Charlie or Marv, get it into Nick, you go to work. Okay, so, recap. Marv here runs this way, Jakobsen that way, Iversen receives the ball here. Okay, let's go. Hey. Interessant, meget, meget interessant her. Hvis vi spoler tiden tilbage, 4 dage tilbage, præcis samme situation, 32 sekunder tilbage i den kamp, hvor man godt nok bagede med 3 point, og skulle bruge en træer eller en hurtig scoring. Man går til samme spil, samme løbningssystem, og man vil have Iversen, hvis han får bolden af angriberen. Dengang, der var han nærmest paralyseret som et rensdyr, der fanget i lygtekejlen skær den her gang. Jeg håber ikke på det samme, men Nej, og man kan sige, Andreas Jakobsen har jo traditionelt været spilleren, man altid har gået til i de her situationer, om ikke andet for at tage beslutningen. Lad os lige prøve at høre den her lydkulisse. Parker, klar til at spille den ind. Øj, der går snart 5 sekunder, når det. Marvel Wade. Vil han være helten til Parker? Han har været god. Iversen, Thor. Tager det først, der ringer i! Horsens IC vinder på udebane! Edgardas Kvaderichus kommer op og rebounder. Ja. Han bliver fejlet efterfølgende. Og jeg ved ikke, om kampen er ikke færdig nu. Der er mere tid tilbage. Der kommer lidt tid tilbage. Og Marvel Wade, han præsterer altså at brænde det her tip fra. Nej, jeg tror, på lige lægge mærke til Rune Ressel. Jeg tror, han fløjter den af nu her. HIC er i front. Og i øjeblikket, så bliver der altså snakket frem og tilbage. Og jeg ved også, at der bliver spolet frem og tilbage derude. Forhåbentlig så kan vi få set lidt på det. Her har vi i hvert fald situationen. Iversen med et skud. Wade tipper den. Og fejlen her, ingen tvivl om fejlen. Han går selvfølgelig efter, man kan sige, og udspørger til dig. Det her synes jeg ikke. Han er bare for at stoppe tiden. Det er en toer. Han har foden på linjen. Det er fuldstændig ligegyldigt. Wade forsøger at tippe den. 0,5 sekund bliver der sat til på tiden. Wade, han fik altså en gylden mulighed for at tippe den her i. Interessant er det nu. Der er 0,5 sekunder tilbage, der bliver kaldt timeout. Der er 4 holdfejl i begge lejre. Man skal bruge generelt, hvad man siger, 0,4 til 0,7 sekunder for at få en ordentlig afslutning. Så Horsens skal bare have bolden ind. De må ikke give bolden til Bakkenbergs. Altså, de skal sørge for, at den rammer en mand på banen. Men, ja, og Mikael, den skal bare røres på banen. Horsens skal bare sørge for, at bolden bliver rørt. I modsætning til tidligere tider. Ej, vi kan lige prøve at høre Arnold Dettich. Ed will take the ball in. Ed will take the ball in. Ed's got the ball over here. I want Skyla. And who is it? Daniel over here, right? Key. Darko is over here. Keen, you're in the middle over here. Just try to get this back screen on Darko. Is that okay? Listen, but don't pass to Darko. As fast as you can, go out. Over here, you two are working with the screens over here. Is that okay, Skyla? Any better idea, I'm fine to listen. Just don't fucking throw the line. Don't throw. Publikum begynder at forlade. De begynder i hvert fald at søge mod udgangene. Det er nok generelt Bakkenbergs-fansene, Horsens-fansene. De står op og klapper. De er godt klar over, at de har gang i noget stort. Jeg var i gang med, inden vi gik over og hørte med fra Arnel. Tidligere tider på en scoring eller på sådan en situation, så vil bolden have været på baglinjen også efter timeouten. Den her timeout, den flytter altså bolden frem, så de har en kæmpe fordel. Altså eneste de nærmest, vi skulle bare rulle bolden ind på gulvet. Altså de kan ikke nå at samle bolden op og kaste. Så altså faktisk, ja, i teorien, så skal den bare ind på gulvet, ind på banen, ind på og så gulvet, skal den ned mod banken værs kur, og så skal den bare røres. Ja, det der ikke måske, det er, at Horsens, enten bliver kaldt 5 sekunder, eller den bliver afleveret ud, uden at nogen rører den. Så kan Horsen få, eller så kan Bakken få bolden, men de skal faktisk bare bolden på banen. Den skal røres. Ja. 0,5 sekunder tilbage. HIC oppe. 70-69. 5 spillere har scoret for Horsens i den her kamp. Topscorer i kampen. Keen Thoman 23 point. Nikolaj Iversen 23 point. Har han ikke nogen løsning, så skal han bare kaste den ind til Iversen. Her lyder slutsignalet. HIC stjæler ind på udebane. Første sejr på udebane i
disse semifinaler. Horsens IC jubler, som om de har vundet mesterskabet. Det har de ikke, men det er saftsusme. Et stort skridt på vej til kampen om at spille mod om mesterskabet. Anders Katteholm, du ser lidt forbløffet ud. Jeg sidder med myrepatter lige nu. Jeg er simpelthen ovenud. Overrasket over det her, de kunne lade sig gøre. Bakkenberg er så kæmpe favoritter til at vinde det her. Og de går op og sælger ind heroppe i Bakkenbergs hule. Det er jeg mega overrasket over. Igen, Jens, så går den ned til det sidste skud. Og igen, så lykkes det faktisk ikke for Bakkenberg at få eksekveret og få et vindende skud afsted. Man kan kreditere meget af det til modstanderens forsvar osv. Men de har været ovenpå, de har været gode kamp igennem, men de får bare ikke eksekveret. Nej, jeg synes nu egentlig, at der er en kamp, hvor begge hold har haft overtaget den ene og den anden vej. Her er vi til at se Skyler Bowlens fantastiske afslutning. Og vi talte om de her angles rebounds, det blev afgørende i begge retninger, men altså, jeg synes, det sidste spil, jeg forstår ikke, at Andreas Jakobsen eller Charlie Parker ikke er den, som spillet bliver sat op for. Det bliver et lidt rodet spil, og de ender selvfølgelig med, at Niko Øversen får et relativt åbent skud, som man kan sige er et godt nok skud. Men måden, de kommer der til, er ikke særlig kontrolleret, og det er meget overraskende. Ja, det er Bolin, der er rundt og giver high fives til de medrejsende Horsens fans. Og nu er du snakket om Skyler Bolin. Der var også en kamp, tidligere tv-kamp i år, hvor der også var Bolin, der satte kniven i ryggen på Bakkenbergs, hvor han også satte en træer til sidst. Og det gør han igen i dag. Han har simpelthen været ufattelig, ufattelig, ufattelig god for Horsens. Darko Jukic, et af ansigterne, der helt klart er i spil som titlen som kampen spiller. Han er også i spil som titlen, med titlen som årets spiller. Coach of the Year kunne være Arnel Dedic. Han står i hvert fald klar med Ib Søby nu inde på midten af banen. Arnel Dedic, a fantastic atmosphere, a fantastic finish. Was this the final breakthrough for Horsens, that you could win over Bakken here in Aarhus? Oh, definitely. I mean, we were waiting for this chance. And I told the guys today, it's like a gift to us and a birthday. Whatever we did so far in this season, let's put it on the floor today, and that guarantee it's a win. Just put that those two things were hard work and fun. But didn't you have your doubts during the match? I mean, it was quite rocky. No, I didn't have any doubts. Of course, basketball is ups and downs during the game because it's a quality team. And it's difficult to keep it up, plus 5-6 or 7-8 against Bakken. They will come back, they will do their job. But the most important thing for us is to come back again, believe in the win and win the game in the end. And now we have a big mental boost up to the next match home in Horsens. The crucial game for us this season, of course. And we are one step getting into the finals, but it's going to be a huge step. We have to be patient, we have to work strong, nothing is over, and we're waiting back in the next game. Thank you for a great match. Thank you. Hey, Morten! Please let him shoot, so if you're coming back here, come slow. Jørgensen! Nej! Morten, go, Jens. Evo! And let's pray to God they're gonna double us like this. Is that okay? Good communication. Recognize that thing on the side. Marvin, yeah. Tiger. Ja, der har altså været knus til den helt store guldmedalje her i Horsens. Arnel Dedic, selvfølgelig en meget, meget stolt træner. Meget lettet og glad træner. Sammen er Darko Jukic her. Jeg er så ked af, at han ikke er blevet noteret for en ekstra assist. Han har sluttet altså kampen med 15 point, 12 rebounds og 9 assist. En assist fra at have en triple-double i så stor en kamp her. Jamen, han spillede for rygende. Jeg synes, han spillede også virkelig under kontrol. Jeg synes måske endda, at han tog for få afslutninger, der var for få gange til sidst i kampen, hvor det var ham, der kom ind i feltet. For han var den, der kunne komme ind og skyde over Chris Christoffersen, hvilket kampen jo viste, at der var mange andre, der havde problemer med. Mm-hmm. Anders, at vinde på udebanen i sådan en atmosfære her, og vinde med sådan et skud, er det en backbreaker, eller er det, at Horsens nu kommer bare hjem og så siger, nu er presset på os, hvis vi vinder næste kamp, hvis vi vinder på torsdag, så er det også der er DM-finalen. Jamen, jeg synes, vi hører nogle spillere sige, vi har ikke tabt hjemmebane. Vi har ikke tabt hjemmebane nu i den store forum. Det har vi ikke tabt nogen. Så de tror på det. Og de har den her ukuelige vilje og gejst. Og de spiller altså til allersidste sekund der, vinder med en heroppe. Det er uvirkeligt. Og dermed så fik vi altså også afgjort den anden
eller det bliver så den tredje DM-semifinale, men den anden serie. Og det bliver selvfølgelig også 2-1, som det var tilfældet i Svendborg. Den her gang, ja, der er det altså bare underdogs, det undertippede hold Horsens IC. Og kalde dem undertippet, det er selvfølgelig også en lidt stor ting, men de endte under Bakkenbærs, og dermed har Bakkenbærs jo altså hjemmebane i en altafgørende kamp 5, skulle det komme så langt. Men Horsens IC har flere gange i denne sæson haft andenpladsen, taget netop fra Bakkenbærs. Vi skal til at vende os mod kampen spiller, og vi har vel lidt offentliggjort vores lille favorit med rød tot i håret her. Jeg ved, han ikke er meget for det på det her billede, men Darko Jukic. Han kan have tot, han kan have hestehale. Jeg tror endda næsten, at han kunne få lov at få svenskernakke med det her spil på banen. Så er han, han kampen spiller. Ja, det er uden tvivl, synes jeg. Altså, jeg synes, Nikolaj Iversen havde Bakkenbærs vundet, og havde han ramt det sidste skud, havde det nok været ham. Men altså, Darko Jukic får ryn i dag. For ryn i alle spillets facetter. Keen Thormann startede rigtig godt ud. 23 point, 8 rebounds. Startede med 17 point i første halvleg. Man bliver selvfølgelig også holdt lidt ude, men leverer. Men det her, det kan man altså ikke pille ved. To rigtig flotte blocks og to steals oven i købet. Nej, og så kan man sige, at Keen Thormanns mange point, der blev de fleste kastet ind i maven på med Darko Jukic og de 9 assist, han har her. Han fik lov at byde velkommen til kampen i dag, den kære Darko Jukic. Nu står han inde i midtercirklen med Ib Søby og ikke mindst titlen som kampen spiller. Ja, det er jo anden gang i træk, at vi har Darko Jukic som kampen spiller. Darko, hvad tror du, det var det afgørende, at I kunne tage det her store gennembrud, som det er det endelige gennembrud at vinde her i Aarhus? Hvad mit eller hvad holdet? Ja, for holdet. Også for dig. Vi spillede solidt hele kampen. Ramte de store skud. Keen tog en sindssygt vigtig angreb, vi var til sidst og fandt en åben skyler og sat skuddet. Altså, det var det, der lukkede og slukkede det, men der hvor de fik Marvel fik en teknisk, der følte jeg, at vi var lidt ovenpå og tænkte, at vi ville lukke og slukke den der, men det er så bare et rutineret hold. Og den her serie har vist sig at være en kamp om runs og bølger frem og tilbage, og der havde vi heldet med på vores side, og så vandt vi til sidst. Vi snakkede jo om det lidt inden kampen, at I bygger op, I bliver bedre og bedre og bedre. Altså, hvad nu? Hvordan kommer det til at, kommer I til at forberede jer til næste kamp på mandag i Horsens, hvor I er hjemme og kan bringe jer i finalen? Ja. Altså nu skal vi da sikkert i hallen i morgen allerede igen og se på lidt video, se på de dårlige ting vi gør, se på de gode ting vi gør. Skal vi sætte en kamp sammen til på torsdag og forhåbentlig vinde der med en god kulisse bag os. Det glæder vi os til. Tillykke med det endnu en gang. Yes, selv tak. Ja, det bliver svært ikke at følge den her til dørs. Vi har valgt hermed, at vi tager til Horsens på torsdag og ser kamp 4. Skal det lykkes for Horsens IC at spille sig i DM-finalen, eller skal det lykkes Bakkenbærs at sende den tilbage her til kampen i Randers? Ja, den bliver så altså vist på Kanal Sports. Kampen mellem Randers og Svendborg. Vinder Svendborg den, ja, så er de tilbage i DM-finalen. Vinder Randers, ja, så skal de altså ud i en kamp 5. En kamp 5, der så i givet fald vil blive spillet i Svendborg Idrætscenter. Kommende sportsudsendelser på DK4. En genudsendelse af den her kamp. Hvis det gik lidt for stærkt, var lidt for hæsblæsende eller lidt for underholdende, altså kan I altså se den tirsdag 13.30. Torsdag så er det altså Horsens IC Bakkenbærs som nævnt. Og søndag Los Angeles Clippers mod Los Angeles Lakers direkte kl. 21.30. Og den femte DM semifinale. Hvis der bliver brug for sådan en, så er det altså på mandag kl. 19.00. Puha, for en omgang. En meget, meget underholdende omgang. En hæsblæsende omgang, men også en, hvor du fik myrepatter, fik du sagt med at sige pulsen. Den kom i hvert fald op i de høje felter. Nej, jeg synes for rygende. Jeg synes, at slutspilsbasket virkelig er tilbage i vejret på Rigskovhallen, som det har været før. Altså, der var super intens stemning for begge holds tilskuere, der man kunne mærke det, når man sad her og på rygende basket. Det kan godt være, at det ikke var det kønneste det med de fleste højdepunkter, men det er som slutset bare, så skal være fysisk og intenst. Jens, vi skal til en formentlig ret stolt herre, nemlig ham, der har stået i spidsen for det her mandskab. Rent faktisk ham, der har stiftet Horsens IC. Han hedder Lennart Jensen. Lennart Jensen, det her, det var en meget stor kamp i hele Horsens' eksistens, kan man sige, som basketballklub. Var det den største? Nej, det er det ikke, fordi da vi vandt det allerførste mesterskab tilbage i 90'erne, det er står i hvert fald for mig som det største. Men det her, det var jo en helt forrygende kamp. Og
når man tænker på den erfaring, som Bakken Bears har, og vi kommer med et halvvejs babyhold, og så alligevel er klar til at kan modstå det kæmpe pres, der er i sådan en kamp. Så det er helt forrygende. Ja, I har jo vundet mange mesterskaber før i tiden, senest i 2006, men der er jo sket meget med basketen, og især at Bakken Bears har siddet så tungt på det, især på hjemmebanen. Hvad tror du, det kommer til at betyde for jer som klub, at I nu har opnået det her resultat og har muligheden for at spille jer i finalen? Jamen, det vil betyde to ting. For det første vil det betyde noget derhjemme lokalt, opbakningsmæssigt, både sponsormæssigt og tilskuermæssigt. Men det vil også betyde, at vi vil have meget nemmere ved at fastholde de spillere, vi har, og tiltrække eventuelle forstærkninger. Så er der også lidt kroner og øre ude i fremtiden? Det satser vi lidt meget på, ja. Tak skal du have endnu en gang. En reaktion fra Lennart Jensen, altså stifteren af rent faktisk både Horsens BC og Horsens IC, og selvfølgelig har de spillet mange store kampe i deres historie. De har altså vundet flere mesterskaber, men en sejr på udebane over Bakken Bears, efter man i sidste sæson tabte 3-0 til Horsens IC, ja, det er selvfølgelig en sejr, man gerne vil fejre lidt. I Svendborg, der var det Adam Darbo & Company, der sejrede og bragte sig foran 2-1 i serien. Vi skal lige høre en lille kommentar fra ham, som han gav til Kanal Sport. Adam Darbo, i forsejren i dag på 4 point. Er du overrasket over, at den bliver så tæt, som den nu engang gør? Ja, både over, vil jeg sige. Altså, vi ved godt, det er et hold, som er svært at matche op med, fordi de har mange spillere, som kan score rigtig mange point. Men jeg synes samtidig også, at vi spiller ikke godt i dag, synes jeg. Og det var det samme som den første kamp på hjemmebane, og sammen med altså, anden halvleg. Men jeg ved ikke, om det er vores skyld, eller om det er dem, som får rod i vores spil. Hvad de skal gøre bedre for ligesom at kunne stå bedre til det her Randers-hold? Fordi i alle de her tre kampe har I jo egentlig haft problemer med dem. Jamen altså, vi skal bare være mere fokuseret. Jeg synes, specielt i første i anden kvarter, får de rigtig mange af de der små 50 bolde, som vi skal have fat i. Dem får de svært fat i, og det koster, det kan man tydeligt se. Og så out-rebounder de os også i dag, tror jeg. Så. Ja, det gør de her, især Bonel Colas dernede. Jeg tror, han tager 20 rebounds. Altså, hvor store problemer havde I med ham i dag? Jamen igen, altså han er god spiller, når han får lov til at bare daske rundt og løbe rundt. Han er klart en af ligaens bedste spillere, og hvis man ikke er fysisk ved ham, så får han alle de der rebounds, fordi han er virkelig god sammen op. Men I holder hjemmebanen nu her, skal så til Randers på torsdag. Hvad betyder det for jer at få sejren i dag? Den er selvfølgelig altafgørende i den her serie. Vi har fightet hele året for at få den her hjemmebanefordel. Og i de her to kampe har vi så taget fordel af det. Nu skal vi op og holde en stilling deroppe, og så kan vi lukke den her serie ned. Men det bliver hårdt, og det bliver svært, og det er en god hjemmebane for dem, men jeg tror, at vi tager den. Adam Darbo, altså en af de store profiler i dansk basket, og for Svendborg Rabbits, selvfølgelig glad for resultatet. En af dem, der måske ikke er helt så glad for resultatet, det er deres headcoach Morten Hansen i Randers Cambria. Han vil selvfølgelig gerne have Randers tilbage i spidsen, og ikke mindst også ind i en DM-finale for første gang nogensinde. Deres bedste resultat, ja, det er altså en bronzemedalje. Lad os prøve at høre fra Cambria-coachen Morten Hansen. Morten Hansen, desværre taber I med 4 point her i dag. En tæt kamp. Hvordan oplever du den? Jeg oplever det som, vi smider kampen. Vi har for mange turnovers, da vi er foran. Smider vi kampen, vi har turnovers, vi har dårlige beslutninger, dårlige skud. Og til sidst, tager vi en dårlig beslutning igen til sidst. Hvad det skulle have gået, og så i stedet for der til allersidst? Jamen til sidst er det jo ikke Miguel, der skal skyde det skud. Han er ikke den, der har den største procent på træeren. Det er ikke derfor, vi tager kampen, men det er bare irriterende, for det kunne have bragt os i overtid. Men altså, det var en god mulighed for at stjæle en sejr her. Man kan sige, I holder jo stadig den hjemmebane, som I har. Det er jo ikke på hjemmebane, I smider det. Nu skal I så tilbage til Randers. Hvordan ser du frem mod torsdagens opgør? Jo, det bliver lige så tæt og intenst, og så tror jeg da bare, at vi tager den, og så må vi jo gøre det bedre næste mandag, når vi kommer herned. Andet er der ikke godt ved det. Men er du fortrøstningsfuld nu? Ja, det er jeg da. Det er træls at tabe lige nu. Det er selvfølgelig irriterende, men ser frem mod den næste kamp, og så tager vi den derfra. Ja, man skal altså også nævne her i Randers, og ikke mindst Morten Hansens favør, at en sejr på udebane, det er en rigtig stor ting, når man kommer som undertippet hold. Og tab på udebane til Svendborg, der har været u-